Og velkommen til Når tilgængelighed møder AI. Tak fordi I mødte op. Jeg tror, vi er omkring 80 i lokalet. Det er ret vildt. Det er første gang, jeg laver sådan et event her. Så jeg er spændt og lidt nervøs og lidt træt. Men mest spændt. Og vi har også folk med online. Det bliver livestreamet. Så tusind tak også til alle dem, der viser interesse der og er med der. Nogle af jer kender jeg i forvejen. Mit navn er Tobias Nyhus Jensen, og jeg er national ekspert for Danmark i det, der hedder Accessible EU. Det er Europakommissionen, som har det her ressourcecenter for tilgængelighed, hvor vi samler og deler viden, erfaringer og gode eksempler på tværs af EU-landene på, hvordan man kan gøre samfundet mere tilgængeligt, både digitalt og fysisk. På tværs af EU arrangerer Accessible EU 88 arrangementer om året. Og det her det er så det første af 3 danske arrangementer for i år. Så der kommer 2 yderligere arrangementer. Et i november og et i december. Det siger en lille smule mere om lidt senere. Men formålet med i dag er at udforske, hvordan kunstig intelligens kan bruges til at styrke digital inklusion. Vi har samlet et hold af, jeg var ved at sige stærke personligheder, men de er virkelig rare mennesker alle sammen. Og de har meget forskellige vinkler på de udfordringer og muligheder, der er ved den her rivende teknologiske udvikling, som vi står midt i. Vi kommer vidt omkring i EU, på den internationale tech-scene, og vi zoomer også ind på det danske kongerige. Så jeg er sikker på, at vi får inspiration og bliver klogere, og der kommer også nogle pauser, hvor man har god mulighed for at snakke lidt med nogle spændende mennesker, man måske ikke kendte i forvejen. Og hvis man ikke allerede har gjort det, så må man meget gerne tjekke ind. Der er en QR-kode på skærmen, der er QR-kode på væggene, der er QR-kode ude ved bordet, ude ved mig. Og hun kan også hjælpe, hvis man har udfordringer med det. Og det gælder faktisk både dem, der er her i lokalet i dag, men også dem, der er med hjemmefra eller fra kontoret online. Det tager kun et øjeblik at registrere sig, og det gør en kæmpe forskel for mig og for os, fordi det viser, at der er en reel interesse for den her type events i Danmark. Så dem, der registrerer sig, det er det, der bliver målt på, og det er det, der tæller. Det er det, der findes. Dagens event er arrangeret i fællesskab mellem Accessible EU, som jeg repræsenterer, og Disability Tech Denmark. Det er et netværk af organisationer, der arbejder for, at teknologi skal gøre livet mere inkluderende for mennesker med handicap. Og vi skal høre lidt mere om det lige om lidt. Og jeg skal sige en stor tak til vores sponsorer, SiteImprove og IAAP Nordic. Hvis man ikke allerede kender dem, så kan jeg nævne kort, at SiteImprove er en AI-drevet platform, der hjælper organisationer med at gøre deres indhold tilgængeligt og effektivt. Og så er jeg også hos dem. Jeg har arbejdet de sidste 8 år, og IAAP Nordic er en del af brancheorganisationen, der hedder International Association of Accessibility Professionals. Det har jeg øvet mig på at sige. Og de arbejder for mere tilgængelighed ved hjælp af uddannelse, certificering og vidensdeling. Og jeg har for eksempel selv min egen tilgængelighedscertificering gennem IAAP. Dagens program er forkert i den pdf, jeg har sendt ud, og blevet rettet med kuglepen på de programmer, der hænger her. Det her er den første pandekage, jeg laver, som altid ser lidt sjov ud, men smager lige så godt. Så det er jo lige en lille opstartsvanskelighed. Men det gælder kun nogle af de keynotes, der er her til formiddag, hvor der bliver ændret lidt på 5 minutter i start og slutning. Men det starter med en introduktion for Disability Tech Denmark, og så et blik på AI og tilgængelighed i EU-kontekst. Derefter hører vi om innovation med AI, tager en kort pause omkring kl. 10.50, og så har vi oplæg om alt fra teknologi og designprincipper til personlige perspektiver.
og vi slutter dagen 1:30. Undervejs er der frokost kl. 11:30, og vi har sørget for, at der er god tid til at spise. Man skal ikke skynde sig, der er god tid til at tale sammen. Så inden vi går helt i gang, er der et par praktiske ting. Det allervigtigste først, Wi-Fi, grundpiller i Maslows behovspyramide i dag. Netværket hedder Allergæst, og koden står også på væggene. Men det er est.1873 med stort E og ikke noget mellemrum. Så est.1873. Jeg gætter på det, der de er ikke blevet grundlagt. Der er tilgængelige toiletter både her på første sal, nede for enden af gangen, og også nede i stueetagen. Hvis I tager elevatoren, kan man sagtens selv køre ned til stueetagen. Det er ikke noget problem, men man skal have hjælp for at komme herop igen. Der er ikke punktskrift på elevatoren, på knapperne, men det er den tredje nederste knap, der kører jeg ned. Men man skal altså hjælpes op af en med adgangskort igen. Man skal også lige være opmærksom på, at der er nogle trin nede i stueetagen. Ikke mellem trapperne, elevatoren og indgangen, men hvis man vandrer frit omkring dernede, det må man gerne, men man skal lige være ops på, at der er nogle trin. Vi livestreamer på YouTube, tegnsprogstolkning og skrivetolkning, og optagelsen bliver også lagt op bagefter, og vi lader være med at filme direkte på nogle enkelte personer, så det skal man ikke være bekymret for. Der er kaffe udenfor hele dagen, og I må meget gerne hente undervejs, hvis I trænger. I skal ikke være bange for at snige jer ud, selv hvis der er nogen, der præsenterer. Og hvis der er noget, der ikke fungerer her i salen eller på livestream, så siger I bare til, eller skriver det i chatten. Det er den første gang, vi laver det her. Jeg sætter mig ned og modererer chatten. Og med det, så vil jeg give ordet til Dorte Nørregaard, direktør i Videnscenter om Handicap, fordi du vil gøre os klogere på Alliancen Disability Tech Denmark, som jo er medarrangør her i dag, og som meget passende arbejder med, hvordan digital innovation kan komme alle til gode og være inkluderende. Præcis. Ja. Og den er endda tændt, den her, kan jeg høre. Det var fantastisk. Jamen, tak, Tobias. Jeg synes, det er et ret godt bud på en første pandekage, Tobias. Så lad os sige, at det bliver videre i samme god stil. Jeg skal sige lidt hurtigt om det her Disability Tech-samarbejde. Nogle af jer kender det i forvejen, men bare lige så I også alle sammen er med. Vi er jo mega glade for, at Tobias er dukket op og er blevet ansvarlig for det her Accessible Center i EU i Danmark, fordi at han har heldigvis fokus på nogle af de samme ting, som vi har, og vi kan se en masse fælles overlap, så jeg tænker, det også kun er første fælles arrangement, der kan komme mange flere på sigt. Jeg skulle gerne kunne gå ind på nogle slides her ved at gøre sådan her. Yes. Jeg kommer fra det, der hedder Videnscenter om Handicap. Vi har eksisteret i 30 år. Vi er født ud af det, der hedder Passport Danmark, så vi er født med sådan en fokus på deltagelse, inklusion for alle, og uanset hvilket handicap vi taler om. Det vi måske også har med os i den 30-års bagage, det er et rigtig stort fokus på det fysiske rum. Altså det der med, at vi er sammen, og vi gør noget sammen. Der er et fællesskab både på arbejdet og i skolen og så videre. Og det der med tech har i sådan nogle år været sådan noget, hvor vi tænkte, det er rigtig spændende, men hvordan er det lige, vi går i gang med det? Det har vi så heldigvis fået lejlighed til, det her samarbejde om Disability Tech. For os som videnscenter og interessen i det her handler rigtig meget om, at tech, altså både ny teknologi og AI, kan være en vej til at styrke deltagelsen i de fællesskaber, der jo er alle steder omkring os, og kan åbne nogle nye døre og fjerne nogle barrierer. Så det er sådan vores indgang til det. Det her Disability Tech samarbejde, her er en hel masse af de aktører, der er med på nuværende tidspunkt. Der kommer hele tiden flere til. Men det udsprang faktisk af det, der hedder ADD, som er algoritmer, data og demokrati. Det er et stort projekt, som Mandag Morgen driver, som handler om hele det her med, hvordan er det, vi passer på vores demokrati i en tid, hvor der er AI og ny teknologi. Og i det samarbejde har man lavet nogle befolkningsundersøgelser, og der viser det ret hurtigt, at når man lavede dem her, så var der en tydelig gruppe af mennesker med handicap, som sagde, der er altså kæmpe potentiale i det her, vi også skal huske. For det kan godt være, at man kan være meget kritisk, men man kan også bruge AI og ny teknologi til rigtig meget. Og derfor besluttede vi nogle forskellige organisationer at gå sammen om at begynde at lave nogle topmøder og et fælles projekt, som handler om at styrke teknologi til gavn og nytte for mennesker med handicap. Det vi har fokus på, det er, at vi prøver faktisk at tage sådan et skridt væk fra det, der hedder velfærdsteknologi. Det kender I sikkert, det begreb. Vi synes, at det læner sig meget ind i noget med, at det offentlige skal spare nogle penge, og så kan vi gøre noget smartere, og så kan man få udleveret en robotstøvsuger, selvom man ikke har bedt om det, men så er det ligesom det, der er teknologien. Vi er meget optaget af, hvordan kan teknologien blive til gavn for den enkelte,
Hvordan kan vi styrke rammerne for, at man kan få hjælp til at udnytte de teknologier, der er de rigtige for en, selvfølgelig med al den sikkerhed og så videre, der skal være med. Så vi prøver at tage afsæt i de mennesker, der skal bruge den, og ikke i systemets behov for besparelser. Så er vi meget optaget af, at det skal styrke mennesker med handicap i hverdagen. Det skal øge mulighederne for at deltage i samfundet, som jeg også sagde før. Så er vi også meget optaget af, at målgruppen skal involveres i alle faser. Så det er også noget af det, vi har ligesom sat stort fokus på fra starten. Vi har blandt andet nogle tech-ambassadører, hvor Katrine, som også er på i dag, er en af dem. Og så prøver vi også at påvirke rammerne for at udvikle og implementere det her. Vi har et helt spor, der handler om policy. Altså hvordan får vi også kommunerne til måske stoppe med bare at købe robotstøvsuger, men også kigge på, hvordan kan vi hjælpe den enkelte bedre til den rette teknologi. Bare et par eksempler på, hvad vi arbejder med. Her er et billede af Rasmus, han er helt også i lokalet i dag. Det kan være hverdagen, det kan være arbejde, det kan være skolen. Det kan også være fritiden. Jeg har et billede med her af Alf, som er ikke vores ambassadør, for han er kun 12 år, men han har CP og kan ikke tale, og har heller ikke særlig stor motorisk bevægelighed. Men han kan spille... Velkommen til Når tilgængelighed møder AI. Tak fordi I mødte op. Jeg tror, vi er omkring 80 i lokalet. Hvad? Det er ret vildt. Det er første gang, jeg laver sådan et event her. Så jeg er det er meget spændende, hvad der sker her. Og der er også en, der ikke kan komme ind ad døren. Vi har fundet flere udfordringer. men mest spændt. Værsgo. Og vi har også folk med online. Det bliver livestreamet. Så tusind tak også til alle dem, der viser interesse. Ej, det er meget spændende. Hvordan kunne det ske? Sagde jeg noget til AI'en, som så tænkte, okay, jeg starter det her program. Det er det, hun vil have. Ja, det er der åbenbart. Ja, det var her, jeg kom til. Jeg var lige ved at sige om Alf her, som er et meget godt eksempel. Alf elsker at game, ligesom alle hans venner. Han kan spille CSGO og skyde med øjnene. Han kan parallelt parkere en traktor i Farming Simulator med øjnene. Og det kan han jo, fordi der er noget teknologi, der tillader, at han også kan få et fritidsliv og en del af den her gamer-virkelighed, som jeg tror, I ved, mange unge er en del af i dag. Det som... Vi har de her 4 spor, vi arbejder med, og så holder vi et årligt innovationstopmøde. Vi håber på, at det kommende innovationstopmøde kan blive nordisk, så på tværs af hele Norden. Men ellers har vi de her 4 spor. Et for mennesker med handicap. Der er rigtig mange, der også har brug for at kende teknologier bedre, og det er ikke gjort ved, at vi bare kan bringe det frem, og sådan, vi skal også have det taget i brug. Vi har et innovationsspor. Danske iværksættere er meget optaget af, kunne det her ikke være et erhvervsområde, vi i Danmark skulle sådan, markere os på? Vi er rigtig gode og vi har lang erfaring med at arbejde med den nye teknologi. Vi har en lang erfaring med at arbejde med handicapområdet. Kunne vi kombinere dem og lave i virkeligheden måske et erhvervseventyr på det her område? Policy, det var det, som jeg nævnte med, hvordan skaber vi bedre rammer for at få adgang til de her ting. Og så har vi et vidensspor, hvor vi også hele tiden prøver at opbygge ny viden på det her område. Jeg skal lige kigge på klokken, fordi nu har vi lidt... Kan vi nå den her lille video? Yes. Jeg vil faktisk give ordet til Rasmus. I kan jo spørge ham bagefter. Han har bidraget med lidt om, hvad det er, teknologien betyder i hans arbejdsliv. Jeg oplever først mit handicap i mødet med samfundet eller med mennesker, hvor der lige kommer en barriere. Når barrieren ikke er der, så er det jo ikke et handicap længere, kan man sige. Jamen, jeg hedder Rasmus Dissing. Jeg har muskelsvind og kørestolsbruger. Så har jeg firmaet, der hedder We Are Wonder, som er sådan et medieproduktionsselskab. Vi laver mest noget som livestreaming eller tv-produktioner, klassisk forstand, hvor man har flere kameraer og sender noget ud live. Jeg vil sige, der er brug for noget mere. Altså teknologi er sådan en lavpraktisk foranstaltning, der kan hjælpe nogle situationer. Altså først og fremmest så handler det om, at man ser potentialet. I nogle tilfælde så er det, vil jeg sige, at der er måske ligefrem noget ekstra at hente ved mennesker med handicap, fordi man har nogle helt andre forudsætninger. Der er jo generelt meget om, at diversitet er godt i arbejdsfællesskaber, i grupper og i teams, fordi det giver nogle forskellige perspektiver. Men derudover så er der også bare nogle gange, at ens handicap giver nogle ekstra forudsætninger, nogle ekstra kompetencer, som man måske ikke får ved en, kan man sige, almindelig medarbejder, der ikke har et handicap. Ikke? Fordi vi igennem vores liv har skulle igennem nogle andre ting og håndtere nogle andre ting fra en tidlig alder, som har gjort, at vi har nogle stærke kompetencer på nogle forskellige områder. For eksempel. Jeg bruger jo ikke et eller andet stykke værktøj for, at et eller andet skal fungere, men
min mulighed for job kommer sig af, at vi har teknologi. Var vi tilbage i, det industrialiserede samfund, hvor vi bare arbejdede på fabrikker og sådan noget, så havde jeg ingen chance. Jeg har en chance, fordi at vi har en verden, hvor teknologi fylder mere. Så det er sådan svært at ligesom sige alene, at jeg har det her AI-værktøj, og derfor så har jeg en chance. Sådan er det for nogen, men for mig har det mere bare været, at jeg lever i en tid, hvor teknologi fylder mere, og derfor har jeg også en chance for at være med. Yes. Det, jeg bare lige vil slutte af med at sige, er, at vi så hos Videnscenter om Handicap, vi arbejder meget i spor 1 med målgruppen af mennesker med handicap, og der har vi ude i huset i Høje Taastrup, som I måske kender, lavet et lille Inclusive Tech Lab, som er støttet af Microsoft, hvor vi prøver at netop give anledning til, at man kan komme og prøve nogle af de her teknologier i egne hænder, og prøve at se, hvad det kan. Og det er noget af det, vi rigtig gerne vil udvikle mere. Der kommer læringsforløb og webinarer og meget andet på det. Men gå ind og følg med i, hvad der sker der også. Så det var en kort introduktion til Disability Tech, og så glæder jeg mig til at lytte med på resten af oplæggene i dag. Tak. Tag min hånd. Ja, jeg er glad for, at vi fik lagt en disclaimer ind tidligere om, at det er det første event. Jeg tror, at næste taler er klar. Vi skal have Susanna Laurin på scenen, medstifter, leder af IAAP, den internationale brancheforening for tilgængelighedseksperter. Og hun vil tage os med gennem nogle af de nyeste indsigter i, hvordan kunstig intelligens påvirker det digitale tilgængelighedslandskab i EU. Tak. Nu må vi se, hvad der sker, når jeg starter på at gøre det her. Hvis det starter en video eller noget andet. Tak for invitationen, Tobias. Tak fordi, at jeg måtte komme til København igen, som jeg elsker. Jeg er svensker. Det kan jeg ikke gøre for. Men jeg skal prøve på at tale dansk, så forståeligt som muligt. Og jeg har faktisk lavet nogle notater, så jeg skal ikke glemme, hvad ting hedder på dansk. Det er jo nogle ting i AI, som måske kræver nogle engelske udtryk, eller også er det kun fordi jeg ikke ved, hvad det hedder på dansk. Men hvis jeg er fuldstændig uforståelig, så må I meget gerne sige til. Så skal jeg gøre mit bedste. Nok om mig. Jeg skal tale om IAAP. Jeg ved ikke rigtigt, hvor meget tid jeg har. Men IAAP, eller IAAP globalt, det er jo en brancheorganisation, som blev indstiftet for mange år siden. Der er nogle større selskaber, som Microsoft, IBM, Adobe og andre, og også nogle mindre, som mit eget selskab. Og universiteter og brugerorganisationer mødtes. Vi kom sammen faktisk i Chicago og snakkede om, at vi havde et problem i den her industri. Og det har med at gøre, at hvis man har mere end én tilgængelighedsekspert i et rum, så er de ikke enige om, hvordan man skal fortolke kravene. Og det er jo ikke så godt, fordi dem, der har en hjemmeside eller en app og gerne vil, at den skal blive tilgængelig, skal så spørge først den ene ekspert om, hvordan man gør det, og så siger han eller hun en ting, og så spørger det en anden ekspert, og så siger det noget andet. Det giver ikke så meget tillid til, at vi faktisk ved, hvad vi snakker om. Og det er meget få universiteter og højskoler, som uddanner eksperter i tilgængelighed stadig. Sådan er det stadig i dag. Og det betyder jo, at mange er selv lært, og det er ikke noget problem med det, men vi er nødt til at blive enige om, hvad det egentlig er at være tilgængelighedsekspert, og ligesom bevæge os fra en græsrodsbevægelse til et rigtigt erhverv. Det var selve ideen med den her brancheorganisation. Og siden da har vi så vokset meget. Vi er nu mere end 8.000 medlemmer i mere end 100 lande, og vi dækker over alle kontinenter, undtagen Antarktis. Det prøver jeg på at fikse, men så længe er vi ikke der. Vi har lavet mere end 10.000 professionelle certificeringer, eller erhvervscertificeringer, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, som jo ikke bare er noget, at jeg har gennemgået en uddannelse, og så får jeg et diplom eller certifikat, men det her, det kræver, at man har erfaring, at man kan bevise, at man ved noget, og så gennemgår man et test. Og det er sådan et globalt anerkendt system for certificering, så det gælder over hele verden. Og det løser ikke alle problemer, men selvfølgelig gør det noget nemmere, når man
skal købe ind ekspertise, eller man skal rekruttere eksperter inden for tilgængelighed, at vi har nu alt flere mennesker, som har gennemgået den samme type af certificering, og man skal også holde den opdateret hele tiden. Så hvis det er en eller anden, der gerne er interesseret i at blive medlem, eller vide mere om den der certificering, så må I gerne sige hej en gang i dag. Jeg er her hele dagen. Ja, og vi har også nogle afdelinger. For eksempel, vi har den nordiske afdeling, som Tobias nævnte. Og der har vi så Danmark, Norge, Island, Finland, Sverige og Norge. Kan jeg tælle til 5? Som arbejder sammen. Og det gode med det er, at hvis man bor i et område, hvor vi har sådan en lokal eller regional afdeling, så kan man få alle fordele ved at være med i et globalt sammenhæng, eller medlemsfordele, som man får af en international organisation. Men man kan også godt mødes og snakke på sit eget sprog om sine lokale problemer eller udfordringer og løsninger, som findes lokalt. IAAP er også del af den advisory board i projektet, det der EU-projekt, som står bagved hele det her event i dag, Accessible EU. Og der er vi med at bidrage med ligesom det strategiske om, hvordan projektet udvikles. Og så har vi også været ledende i de videnskabelige studier, som er en del af projektet, og som sker så hvert år. Det er jo et 4-årigt projekt, så næste år og sidste år. Og hvert år så er det en videnskabelig studie, der bliver lavet en udredning. Og i sidste år, så handlede den her studie om AI og tilgængelighed. Så den er lavet i 24, men den blev publiceret i sidste uge, eller om det var 10 dage siden. Det tager en lille smule tid, ting på EU-niveau. Men det gør jo, at noget af det, som findes i rapporten, som I kan finde på Accessible EU's hjemmeside under Featured Research, jeg er sikker på, at Tobias også kan give en direkte link til den, der er interesseret i det. Den rapport, den har jo nu, altså den er ikke super gammel, men den er heller ikke helt ny. Og i det her område, så sker det jo utrolig meget, selvfølgelig, med udvikling, teknisk udvikling. Så alt, som er nyt, det har vi måske ikke fået med, hvis det er sket i 25. Så det vi gjorde i den her undersøgelse eller studie, det var, at vi kiggede på den nuværende status, så vi har ikke lavet AI selv. Vi har ikke lavet noget teknisk, altså det er en forskningsrapport, så vi har kigget på litteratur og nuværende forskning. Vi har kigget på, hvordan ser det ud i dag, hvad for nogle potentiale kan vi se fremad, og hvad er det risici og mangel og sådan noget, hvor er det et gab, et hul, som EU-kommissionen måske kan gøre noget ved. Ja, så det er det, vi har prøvet på at lave i den her. Vi har gennemgået den forskning, der findes på feltet, ikke kun i EU, men globalt, og så har vi sendt et spørgeskema ud til forskellige interessenter over hele EU, og vi har også lavet dybde-interviews, og så har vi lavet en workshop i Bruxelles, hvor vi har kigget på, eller præsenteret resultatet, og så diskuteret med mange forskellige stakeholders, og så bliver det så til sidst en rapport. Og tanken er jo at beskrive potentialet for, hvordan AI eller kunstig intelligens påvirker eller støtter tilgængelighed på samfundsniveau, eller de forskellige sektorer i samfundet, eller de forskellige enkeltindivider. Så på samfundsniveau kunne det jo for eksempel være noget med, at vi får bedre diagnostik inden for sundhedsvæsenet, noget der påvirker alle mennesker, inklusive mennesker med handicap. Forskellige sektorer, det kunne være Site Improve eller andre inden for IT-branchen, som får mulighed for at lave bedre accessibility test eller tilgængelighedstest, automatiske værktøj for det, eller det kan være på individniveau, så er det så for eksempel hjælpemidler eller personlige indstillinger, som gør det nemmere for mig som enkelt individ at læse eller forstå et indhold. Så de der 3 niveauer er noget, som man inden for tilgængelighedsforskning tit kigger på, eller deler det op på den måde. Hvor er vi henne? Så vi ser allerede, hvordan AI kan forbedre forskellige testværktøjer, for eksempel med hensyn til billedgenkendelse og naturlig sprogbehandling, som giver mulighed for at analysere billeder og give bedre forslag for AI
automatisk genererede alternative billedtekster for eksempel, eller automatisk tekst. Så nu har vi jo skrivetolk i dag, som er manuelt, og som jo selvfølgelig er højere kvalitet, men vi ser, at den automatiske tekstning allerede, i hvert fald i de store sprogområder, fungerer rigtig, rigtig godt i dag. Og det gør jo ikke, at vi skal udskifte live skrivetolk, men vi kan bruge den automatiske tekstning til mange flere møder. Og for eksempel har vi gjort en masse test i forskningsprojekter i Sverige, hvor vi har fået store organisationer at altid bruge undertekst, automatisk undertekst i alle møder, alt hvad de gør på en arbejdsplads. Og det gør, at de nærmest 15% af befolkningen, som har lavere hørsel eller dårligere hørsel end gennemsnittet, faktisk har et meget bedre arbejdsplads. Det bliver ikke perfekt, men det bliver meget bedre end ikke at høre, hvad der sker i et møde. Så den der teknik kan være et komplement til det manuelle eller det menneskelige, det professionelle undertekst. AI kan også integrere forskellige datakilder og give en mere holistisk evaluering af tilgængelighed, eller gøre det nemmere eller hurtigere i hvert fald, end når man skulle gøre det manuelt. Og meget nemmere og bedre, end hvad de automatiske testværktøj gjorde for nogle år siden. For eksempel så analyserer man jo struktur, kodestruktur, markup, kodekvalitet og sådan noget. Og det kan man gøre meget hurtigt og også nøjagtigt. Men man kan også simulere brugerinteraktion på en måde, som har været meget svært tidligere, og vurdere de visuelle aspekter, altså selve design, identificere designproblemer af tilgængelighed. Og det er også kapacitet til at teste kompleks interaktion mellem forskellige elementer, sådan som for eksempel flere skridt i en digital tjeneste, hvor brugeren interagerer med tjenesten. Og sådan noget har vi faktisk allerede i lovgivningen siden webtilgængelighedsdirektivet, så den lovgivning, der gælder offentlig sektor, men det har været umuligt at teste automatisk indtil nu. Men, og det skal jeg også sige, navnlig på et event, som er også sponsoreret af SiteImprove, at det er stadig problemer med automatisk testning, og AI løser ikke alle de problemer. Vi har stadig brug for manuel testing og brugertest, selvom de automatiske værktøj bliver så meget bedre, selvfølgelig. Nogle eksempler på sektorer, hvor vi ser meget udvikling, det er for eksempel i arbejdslivet, inden for uddannelse og sundhedsvæsenet. Så i arbejdslivet, så støtter allerede AI med forskellige arbejdsopgaver, og det kan jo blive endnu mere vigtigt for en person med handicap. Og vi kan også tilpasse arbejdsmiljøet på en meget mere personlig måde, end vi har gjort tidligere. Inden for uddannelsessektoren, så ser vi også, at man kan få en meget mere personlig læring, så det tilpasser lige præcis mig. Jeg ser meget dårligt, jeg ser ikke særlig meget, hvad det sker omkring mig her. Og der kan man så få en støtte og en tilpasset støtte, som er integreret i alle de der bøger eller lærematerialer, hvad man nu har. Så jeg ikke hele tiden skal sige, hallo, kan jeg få det specielt tilpasset til mig? Men det kan være inkluderet allerede bygget ind fra starten, så jeg får det på min måde, og så får min kollega eller min veninde får det på sin måde. Så det bliver jo meget mere personligt tilpasset på den måde. Og inden for helse eller sundhed, så ser vi jo også alt det her med, at vi kan sammenligne, at man kan tage meget statistik, så det bliver lidt nemmere at hjælpe en patient, i stedet for at det er en læge, som har en erfaring, selvfølgelig en god erfaring og meget erfaring af mange patienter, men hvis AI-værktøj kan sammenligne statistik fra 1000 eller 10.000 patienter, så kan man få et meget nøjere resultat i måden, man diagnostiserer på. Og også man kan få meget mere personligt indrettet rehabilitering, for eksempel, eller habilitering. Vi har også kigget på AI-værktøjer, som findes i dag, men som har potentiale til at udvikles til at give mere støtte til tilgængelighed. For eksempel naturlig sprogbehandling, computer vision og robotteknik. Og når det kommer til sprogmodeller, så har vi jo haft dem omkring os i lang tid, for eksempel til tekst til tale og tale til tekst og sådan noget. Men her har vi også yderligere potentiale, når det handler om forenkling. Så vi kan få en almindelig tekst forenklet til klart sprog, eller enklere sprog, nemmere sprog at forklare, direkte sprog, eller endda letlæst, den type af modeller.
Og så har vi så de digitale systemer, som man som bruger kan tale eller skrive sammen med, og forskellige måder at forbedre kommunikationen mellem menneske og maskine på mange forskellige måder. Så det er et område, hvor vi virkelig ser, at værktøjerne her kan gøre store fremskridt. Det er, når det kommer til det kognitive. Hvor vi kan se, at AI-værktøjer kan støtte på en måde, som tidligere kun har været muligt med det manuelle eller det menneskelige, kan man sige. AI kan jo for eksempel opsummere for brugere, som er svært ved koncentration og fokus, men man kan også forenkle almindelig sprog, som jeg nævnte før. Og det gør det jo nemmere at læse for den, som for eksempel er ordblind. Man kan også komplettere let tekst med billedstøtte, noget som man jo ellers plejer at gøre manuelt, og som tager meget, meget lang tid. Og det går rigtig stor forskel for mennesker med intellektuelle handicap. Og dem der bor i små sprogområder som Danmark eller Sverige, vi vil altid vente lidt længere, før alle de her ting fungerer rigtig godt for os, men før eller senere, så plejer det også at komme vores vej. Et andet spændende område, hvor vi finder både eksisterende værktøj og hurtig udvikling, er inden for det, der hedder computer vision. Så her kan løsningerne fungere både for fagfolk, altså alternativ tekst og sådan noget, automatisk tekst, som genkender billeder og objekter, og også for brugere, som selvfølgelig kan få navigationshjælp, som er godt både for den, der har svært ved at se, eller den, som har svært ved at forstå omgivningen, eller også, vi kan også få identifikation af tekst eller objekter og få ting oplæst, så også den liksom, fysiske verden omkring os kan vi hjælpe med digitale hjælpemidler, også for den samme type hjælp, som vi i dag får af en computer. Når det kommer til robotteknologi, så er der meget at se på, men ikke alle de her smarte opfindelser har i hvert fald endnu fungeret for alle brugere, ligesom i virkeligheden. Det er sådan meget skrivebordsteknik stadig. Og det er ofte dem, der er mest interesseret i teknologi, som tester den her bærbare teknologi, eller wearable teleoperation interfaces. Så man ligesom nødt til at være rigtig inden for det der, og prøve, hvordan det fungerer. Men det gør det også muligt at styre maskiner, eller en computer eller andet på afstand. Exoskeletter, der sker det utrolig meget spændende, navnlig inden for motoriske funktionsnedsættelser. Og ligesom Dorte nævnte, så ser vi jo allerede på den anden side også meget ligesom i boligteknologi eller boligautomatisering, som vi jo ser omkring os hele tiden med græsklipper og støvsuger og alt muligt, som er måske godt for alle, eller også bliver vi bare mere sløve, jeg ved ikke. Men det kan give virkelig vigtig støtte til mange mennesker med forskellige handicap. Så i det hele taget er det meget smart mainstream teknologi, som også kan være til stor gavn for mennesker med handicap. Og det er jo ofte den store markeds efterspørgsel ligesom for mainstream, som kræves for, at produkter og tjenester skal blive billige nok til, at alle faktisk kan bruge den. Og vi har smarte hjem med lamper, vi kan snakke med, og det virker måske en smule unødvendigt, eller ligesom tech-gadget-agtigt for mange, men det kan være til rigtig stor hjælp for mennesker med motoriske funktionshæmmelser for eksempel. Og vi har intelligente klasseværelser, der alle elever kan få information på den måde, som passer dem bedst. Vi har informationssystemer, billetter og lignende i det offentlige, som scanner og som måske overvåger os, eller også som bare gør det smidigt. Det kommer an på, hvad perspektiv man lægger på det. Men det er også rigtig meget i det offentlige rum, som vi også ser komme efterhånden. Efter min mening, så er det mest interessante udvikling det, der sker inden for hjælpemiddelteknologien. Så her ser vi både de samfundsmæssige fordele, der kan strømline og spare penge, så flere skatteindtægter kan gå til faktisk støtte, i stedet for det der byråkrati omkring vurdering af, hvis et menneske virkelig har brug for eller har ret til hjælpemiddel. Men da hjælpemidler kan tilpasses mere individuelt, så kan flere mennesker også drage fordel af teknologien. Så løsningerne integreres i stigende grad i almindelige software og systemer, og det betyder jo så, at flere og flere brugere ikke behøver føle sig stigmatiseret og spørge om specielle løsninger. Når det kommer til risiko eller risici forbundet med AI, så tror jeg, det meste allerede er sagt i forskellige events og artikler. Men nogle af de punkter, som vi tager op i rapporten, det er den store mængde data, der kræves, og hvad det betyder for kvaliteten af det endelige resultat. Altså uanset hvor meget, uanset hvor meget vi forsøger at inkludere data om personer med handicap, så vil det aldrig være nok, fordi AI
modeller, de er baseret på statistik og sandsynlighed. Så det spiller ligesom ingen rolle, hvor meget vi prøver på at putte ind, fordi det kommer altid at virke at være sådan en meget, meget lille del af virkeligheden, som har med en person, som kun har et ben, og som har Tourette syndrom, og som desuden ser dårligt. Den er altså lille procent, eller hvad det nu hedder, når det er mindre end procent. Så man kan sige, at internet er en spejlbillede af vores samfund. Man kan også sige, skidt ind, skidt ud. Det kommer lidt an på, hvordan man kigger på det. Men vi har et bias i de her datasystemer. I den information, som vi bygger AI på, så har vi bias. Det er ikke en risiko for bias, vi har faktisk bias. Og sådan er det bare. Og det skal vi være klar over. Så lige nu i hvert fald, så er der brug for mennesker, som bruger AI som værktøj, og ikke ser AI som en total komplet løsning, som vi bare kan ligesom lade køre for sig selv. Vi er nødt til at have en menneskelig overvågning her et eller andet sted. Det vi håber på at se, man stadig ikke ser, eller i den her rapport i hvert fald ikke har kunne se så meget eksempler på, det er jo mere brugerinddragelse. Og jeg tror jo altid, nothing about us without us. Vi er nødt til at have mennesker med handicap med i udviklingen og designet, ellers så bliver det aldrig godt nok. Det ser vi ikke så meget endnu, men forhåbentlig i fremtiden mere. Det er også vigtigt, at brugerne selv har kontrol over alle de der indstillinger og komponenter, og det man selv bruger AI for. Og her tror jeg, at vi alle, og det har ikke noget med mennesker med handicap at gøre, det er virkelig alle, vi er nødt til at lære mere om, hvordan det her fungerer. Fordi jeg tror, at de allerfleste af os, mig selv inkluderet, forstår ikke rigtigt, hvor meget personlig information vi giver fra os, og hvad det faktisk betyder for alvor, når vi lader AI gætte for os. For det er jo det skal vi huske på, at den gætter. Den gætter baseret på statistik og matematiske regler, men den gætter. Og det er ikke kunstig intelligens. Den er ikke intelligent på den måde, end et menneske kan være intelligent. Men den er jo smart, og meget smartere, end vi er på mange måder. Men vi er stadig nødt til at forstå, hvad den kan, og hvad den ikke kan. Så vi ikke giver for meget væk. Og det har jo noget med privat information at gøre, men også med, hvordan vi tager beslutninger selvfølgelig. Jeg tror, min tid er ude, så jeg skal afslutte med en lille sådan, politisk udvikling, og det er jo på EU-niveau, så har vi jo en lovgivning ikke kun på tilgængelighed, men også på AI. Og i AI-lovgivningen, så har vi 3 risikoniveauer, og der er jo høj risiko AI. Det skal følge de krav på tilgængelighed, som vi har i webtilgængelighedsdirektivet og i den europæiske tilgængelighedslov. Web Accessibility Directive, som er for offentlige, og European Accessibility Act, som er for produkter og tjenester, uanset hvem der ejer dem. Og så ved vi jo alle sammen, som arbejder med tilgængelighed, at tilgængelighedsloven den dækker kun visse produkter og tjenester, så det gør, at det er et hul her, som vi er nødt til at håndtere på en eller anden måde. Så tusind tak for jeres opmærksomhed. Hvis det er en eller anden, der gerne vil snakke med mig, så findes jeg her til 1:30, som sagt. Og jeg findes også på LinkedIn, og jeg har verdens længste e-mailadresse for IAAP, som er susanna.laurin, Laurin, og så Deep Breath Accessibility Association i et ord, .org. Så Accessibility Association. Umuligt at stave. Jeg er ked af det. Men jeg findes her. Tak. Tusind tak, Susanna. Så er vi nået til Ingrid Haug, innovationskonsulent hos DTU Skylab på Danmarks Tekniske Universitet. Og du vil introducere os til nogle værktøjer og til tankegangen bag inklusiv design. Og så får vi også lov til at prøve det selv i praksis. Ja, det bliver spændende. Tak. Goddag alle sammen. Wow, så skal vi lige have lyden indstillet. Jeg skal lave en kort workshop. Jeg har sådan en fornemmelsen af, at det her rum har ret stor kompetence inden for accessibility og tilgængelighed og mennesker med handicap i forhold til der, hvor jeg arbejder på DTU. Så måske går det lidt hurtigt i forhold til at få forklaret koncepterne, men det er fordi, jeg har en fornemmelse af, at I kan tage det. Må jeg ikke lige høre, at hvor mange af jer inde arbejder med accessibility eller mennesker med handicap til daglig? Ja, det er de fleste. Så er der virkelig gode mennesker her i lokalet, det kan jeg mærke. Jeg arbejder på DTU i vores innovations- og iværksætterafdeling, der hedder Skylab,
hvis I er helt sindssygt spændte på at høre, hvad det er, og så skriv en e-mail til mig bagefter, eller find mig på LinkedIn, så vil jeg rigtig gerne give kaffe derude. Vi har et fantastisk sted ude i Lyngby, hvor vi har rigtig mange startups, og vi forsøger at få de studerende til at blive gode til innovation og iværksætteri. Og jeg er en kvinde på 50 med mørkt krøllet hår og en rød bluse, kan man se på billedet. I virkeligheden har jeg noget andet tøj på, men det er ikke så vigtigt. Ja, jeg fik at vide, at jeg skulle introducere mig selv, og hvordan jeg så ud, og det føltes sådan lidt fedt at få lov til. Så det gjorde jeg. Det er Technology Leaving No One Behind, står der på skærmen. Og det er det projekt, som jeg arbejder på, hvor vi arbejder med at gøre inklusion og tilgængelighed og universel design til en vigtig del af ingeniørens arbejde. Og det er jo ikke noget, der er sådan klassisk for ingeniørstuderende. De er ikke interesseret i nødvendigvis mennesker på samme måde, som folk, der læser etnografi eller sociologi er. Så det der med at få det meget humanistiske perspekt og det meget sociale perspekt ind i undervisningen derude, det er en fantastisk sag. Det er også lidt nyt derude. Vi gør det ved at lave rigtig mange oplæg og rigtig mange workshops. Det er sådan en workshop, man kan se på billedet i midten, som I kommer til at lave lige om lidt. Og så støtter vi de studerende, som er interesseret i at arbejde med inklusiv design i deres startups. Nogle af de startups, der har kommet ud af DTU, og som har arbejdet med inklusion, er blandt andet dem, der hedder Orbital, som blev købt af GN Store Nord for nogle år siden, som lavede en maskine, eller lavede et system, der kunne bruges på en iPad, hvor man kunne tale, sådan set bare ved at bruge øjnene, hvis man ikke havde tale eller motorisk handicap, så kunne man bruge øjnene med eye-tracking til at skrive ting på skærmen. Der er også nogen, der hedder SyncSense, som har lavet VR-baserede motionsøvelsesmaskiner til især ældre, men det kan alle jo bruge, så man får lov at gå Caminoen i sin VR-brille, men i virkeligheden så kommer man ikke videre, medmindre man bruger armene til at bevæge sig. På den måde så bliver man inspireret til at lave motion. Nogle af dem, som vi har i gang i øjeblikket, det er Boundless, som laver en app til Folkemødet og Roskilde Festival og andre travle steder, hvor man kan finde steder med ro, og hele tiden få hjælp til at styre sin hjerne, eller hvad man skal sige, så man ikke bliver fuldstændig overbelastet og overvældet. Og de har været på Roskilde og på Folkemødet og testet den flere gange. Og så Grade 8, som laver AI-baseret undervisning til neurodivergente børn og børn med skoleværing og også fysiske handicap. Så det er jo utrolig spændende. Hvordan får man de studerende, og hvordan får man verden, og hvordan får man ingeniører og nørder og designere og udviklere til at arbejde med inklusion og teknologi, som hjælper mennesker med handicap? Det prøver vi ligesom at sådan knække nøden på derude på DTU, for det vil vi jo så vanvittigt gerne. En af de ting, vi siger til dem, det er, at det kan lede til bedre produkter. På skærmen er der nogle bøger, som skulle forestille at være en e-bog eller en audiobog, og så er der en kantsten, som er sådan buet lidt, så den går helt ned i plan med vejen, og så er der en elektrisk tandbørste. Og hvad har de her 3 løsninger til fælles? Nu gør vi det lidt hurtigt, så jeg svarer selv. Ved du dernede på med den grønne trøje på 3. række? Jeg tænker bare til tilgængelighed, altså jeg tænker købekrans og audiobog, det dækker flere, det er designet for... Jeg gentager Karen Margrethe på 3. række, og jeg kalder dig Karen Margrethe, for det kan se, det står på din... Nej, det er rigtigt. Kun Karen. Undskyld. Hun siger, at de er lavet med fokus på tilgængelighed. De er nok i virkeligheden lavet til mennesker med handicap. Originalt. Det er de i hvert fald. Eller man kan sige, at verdens første lydblod blev optaget i 30'erne i USA af The American Association for the Blind, som optog Bibelen og sad sammen om en grammofonplade og hørte det. Det er i hvert fald det, jeg har researchet mig frem til. De her kantsten, som går helt i plan med vejen, de er jo lavet til veteraner efter 2. verdenskrig i USA, så kørestole kunne køre op og ned ad vejen. Og den elektriske tandbørste er oprindeligt lavet til mennesker med bevægelseshandicap eller rystning i hænderne af en læge i Schweiz i 30'erne. Så fantastiske historier, som virkelig i mine øjne hjælper til at få 10 til at falde for et studerende. Fordi når man designer et eller andet, som er lavet til handicap, så opfinder man nogle gange noget, som er så smart og er så anvendeligt og er så, hvad skal man sige, på amerikansk vil man sige, convenient, at det så senere kan bruges som et mainstream-produkt. På billedet kan man se den verdens første elektroniske tandbørste, som er meget, meget tæt på den version, vi ser i dag, med et rigtig tykt håndtag, som er meget nemt at holde på, og så bevæger den jo så sig selv. Jeg synes faktisk, at der er god... Ja? Okay. Det var ikke det, jeg lærte på optrædsskolen. Jeg ved, at jeg skulle gå lidt rundt. Jeg skal stå her. Jeg står her. Det er godt. Ja, handicap driver innovation. Det tror jeg på.
fordi der står et citat på tavlen her, som jeg lige vil oversætte til dansk. Når du opfinder noget, som er cool for folk med handicap, så finder det ofte sin vej ind i mainstream-markedet på en måde, som gør verden til et bedre sted, og er vidunderligt, står der. Ja, det er et citat fra en designer på Amazon, som er blind, og som arbejder med tilgængelighedsdesign, som også finder sin vej ind i produktet til andre mennesker, fordi det faktisk ender med at blive rigtig gode opfindelser. Vi har det her system, eller det her framework fra Microsoft, vi tit bruger, og det er også det, I kan kende på workshop-kortene, I får om lidt. Altså, vi kan jo se 3 typer handicap. Hvis du opfinder noget til nogen med et permanent handicap, for eksempel en arm, så vil det også være anvendeligt til andre mennesker med et midlertidigt handicap, et brækket arm for eksempel. Eller folk, som bare har et situation, hvor de kun har en arm tilgængeligt. For eksempel, hvis du har et baby på armen og går rundt som en nybagt forælder. Da jeg selv var nybagt forælder, kan jeg huske, at jeg havde store problemer med Bilka og de der kæmpestore shopping carts, som jeg så ikke kunne navigere med et barn på armen. Og så tænkte jeg jo så, da jeg startede på det her projekt, de var jo virkelig nok lavet til folk med 2 arme og 2 meget stærke arme endda. Ikke så tilgængeligt. Så derfor så ser vi det her med, at de produkter, som er designet til mennesker med handicap, for eksempel automatiske døre, er godt for alle. Der er rigtig mange gode eksempler inde på Microsoft hjemmeside, inclusive.microsoft.com. For eksempel, hvis du designer noget til folk, der er blinde, så kan du risikere at opfinde noget, som også virker godt for folk, der sidder i bilen, for der må du faktisk heller ikke kigge, så at sige, på din telefon. Så på den måde er det et ret stort innovativt potentiale. På billedet her til venstre ses Handicaporganisationernes hus i Taastrup, som mange af jer kender. Det er jo et rigtig inkluderende hus. Det er lavet med universelt design. Vi ser her skranken, som har et dejligt lav skranke, hvis man ikke når så højt op i landskabet. Og så er det jo også designet rent fysisk, så der er så kort som muligt til alle lokaler, og der er rigtig, rigtig god navigation og rigtig god skiltning, så det er nemt at finde rundt med mange elevatorer. Og på det andet billede ser vi de her kantsten, som ligger helt ned, som ligesom er bøjet, så de ligger ned i trit med vejbanen, som jo også er rigtig god til andre mennesker, for eksempel folk på skateboard, men endnu vigtigere, synes jeg, mennesker med barnevogne og klappevogne, og også bare folk, som har svært ved at løfte benet så meget op over en kantsten. Den sidste historie omkring det her, det kommer fra Nike. De blev kontaktet af en ung mand med cerebral parese, som sad i kørestol og havde svært ved at tage de her kondisko af og på med hænderne. Jeg går ud fra, at han havde problemer både med snørebånd, men også med velcro, fordi han måske manglede styrke og koordination i hænderne. Han skrev så et brev til Nike, om de ville hjælpe ham med at opfinde et par sko, han kunne tage på, uden at bruge hænderne. Og endte så med det her produkt, man ser et par rigtig smarte sko her til højre, som man ligesom kan tage af ved at bare at træde på dem med den anden fod. Det er lidt sådan, jeg tager alle mine sko af og på, men den her, den er så bare lavet specifikt til, at du kan gøre det uden at bruge hænderne. Det er også rigtig praktisk for alle mulige andre mennesker, også mennesker med synsnedsættelse, men også bare blevet sådan en ret stor succes og har ligget på deres webshop i lang tid, fordi den er convenient eller behagelig eller smart for alle andre. Men lad os snakke lidt om det digitale, inden jeg sender jer ud til workshop her. Der er jo den her med, at det, der hedder web accessibility, det ved I jo nok allerede herinde alle sammen. Det der med, at man gør eksisterende teknologi tilgængelig for alle mennesker og mennesker med handicap. Og det kan jo selvfølgelig for eksempel være, at man kan zoome i en browser. Og den anden del af det, det er jo det her med at, nogen kalder det assistive technology, eller man kan kalde det assistive technology, at lave en teknologi, som specifikt styrker og hjælper mennesker med et handicap. Og et eksempel kunne være Be My Eyes, som har lavet en app til mennesker med synsnedsættelse eller mennesker, der er blinde. Og der er jo typisk de her 2 slags retninger, man går i. Så på DTU så forsøger vi at få de mennesker, som laver teknologi til en bred forsamling, til at gøre det så tilgængeligt som muligt, så det inkluderer alle. Og så har vi den anden gruppe startups eller unge studerende, som arbejder med en specifik teknologi, som har fokus på mennesker med et handicap eller en funktionsnedsættelse, men som vi også forsøger at gøre så universelt brugbart af alle. Så på den måde kan vi sige, at der er sådan lidt 2 retninger her. Og Web Accessibility Guidelines her, det er jo ikke det mest spændende website i verden. Det er sjovt, det er jo det mest, det burde jo være meget tilgængeligt. Det tror jeg også, det er sådan rent lovmæssigt, men rent designmæssigt. Nu kommer jeg med baggrund som designer, så tænker jeg jo, at det er meget utilgængeligt. Jeg synes i hvert fald, at det kan være meget, meget svært at gå til. Og fordi vi jo så frygtelig gerne vil lære folk omkring tilgængelighed på en god og sjov måde, så har vi udviklet vores eget værktøjssæt, som hedder Digital Inclusion Prompt Cards, som består af 18 kort,
man kan få på den her hjemmeside. Jeg har også nogle stykker med, så hvis man finder mig i pausen, så vil jeg gerne dele ud, så længe lager haves. Okay, jeg troede, jeg havde lavet en slide, hvor de alle sammen var. Men i hvert fald, så er der 18 kort, og de har i hver sær rummer nogle af de guidelines, der findes på Web Accessibility Guidelines. Omkring 45 af dem, alle dem, der har at gøre med design. Og de kan simpelthen bruges til at sidde og kigge på en hjemmeside, og så se, hvor mange fejl man ligesom kan finde. Og kom til mig i pausen, så står jeg og deler nogle kort ud, hvis det er. Men nu skal vi i gang, fordi nu skal vi i gang. Vi skal have lavet en workshop. I skal lave noget universelt design. I skal lave noget inkluderende design, og I skal gøre det på den måde, som vi gør det ude på DTU på. Og jeg vil give jer hver sådan et værktøj med også, som er et andet værktøj. Og så vil jeg så håbe, at I har mulighed for at brede det med ud til der, hvor I kommer fra. Og om ikke andet som en samtale starter, ikke nødvendigvis, fordi I bør lave præcis det samme, men som er et rigtig godt værktøj til at starte en samtale. Det første, vi gør, det er at kigge på, hvor er der eksklusion. Så i stedet for at gå direkte til løsning, så starter vi med at kigge på, hvad er der eksempelvis med det her rum, som ekskluderer mennesker. Det vil jeg ikke begynde på, men der er jo altid et eller andet sted, og I kan se på billedet, en dør, som ikke er automatisk, kan være svært at komme ind, hvis man er en kørestol. Et pilleglas kan være svært. Der er jo en lille joke indbygget i det her billede, for det er faktisk lavet, det er medicin til gigtpatienter, som har svært ved at åbne ting med hænderne, og har mangler styrke i fingrene. Så det er jo altid godt. Andre ekskluderende produkter kan være parkeringsautomater. Der er et eksempel på et meget kompleks automat på billedet her. Alle former for skiltning i det offentlige rum kan være ekskluderende, når man tænker på kognitiv handicap, eller neurodivergens, eller demens, eller synsnedsættelse og dysleksi. Så er der jo et uendeligt antal måder, hvor skiltning, for eksempel ændringer i buskøreplaner, at de er de ekskluderende på. Og så har vi selvfølgelig det her med det digitale. Til højre er der et billede af en mand, der sidder og scanner en QR-kode. Og der har der jo længe været et problem hos MobilePay, Danske Banks mobilløsning, som ikke har været tilgængelig for blinde, fordi at der ikke var noget alternativ til at scanne en QR-kode. Jeg tror, de er i gang med at fikse det, eller så er det allerede lykkedes. I den her øvelse skal vi bruge vores Ability Prompt Cards. I kommer til at blive inddelt i grupper, og så får I hver sådan et sæt med. Her har vi 17 forskellige kort, og hver af dem handler om en menneskelig funktion. Altså der er noget sensorisk, og man kan se på hver kort, at der er 3 ligesom stadier af det, både den permanente, den midlertidige og den situationsbestemte. Og det står nederst på kortet. De, der har mennesker med synsnedsættelse i grupperne, må meget gerne læse op undervejs. Og det kan både være det sensoriske handicap, fysiske og kognitive, men det kan også være ting omkring økonomi eller kulturel diversitet. Det første, I skal gøre, det er at bruge meget kort tid på at vælge en udfordring. Vi har ikke så lang tid til det i dag, så det bliver en lille smagsprøve af det. Det bliver ikke den helt fulde oplevelse. Vi kan godt bruge en time på det, men I har kun 20 minutter. En togstation, en supermarked eller et valgsted. Nu er det snart valg, så valgstedet kunne være en oplagt måde at lave noget relevant på. Så skal I bruge de her kort. Jeg foreslår, at I lægger dem ud på bordet, så I kigger på dem alle sammen og oversætter eller læser op for mennesker, der har synshandicap i jeres gruppe. Og så siger man, bliver mennesker uden denne evne ekskluderet i den her situation? Og så finder man alle de elementer, der udelukker mennesker med handicap og funktionsnedsættelser og skriver ned på det ark, man får udleveret af mig her udenfor. Og man bruger så mange kort, man har tid til. Det har I cirka 10-12 minutter til. Når I har gjort det så godt I kan, så går I over til den anden halvdel, som handler om, at vi skal tage udgangspunkt i udfordringerne, og så finde på en løsning, en eller flere løsninger, der kan gøre oplevelsen mere inkluderende, og lave en lille skitse eller en lille beskrivelse. Og det må meget gerne inkludere digital teknologi og AI. Her har jeg en tegning, som er rigtig grim, og der står, en skitse kan være grim, det er okay. Jeg har udenfor, ligger der et ark, hvor I kan lave brainstorm og lave skitser på. Der ligger også en instruktion, så I ikke behøver at tage billeder af det her. Og så ligger der også det her kort og nogle post-its. Nu vil jeg sende jer i grupper. Jeg håber, det er okay. Jeg gør det lidt kvikt. Og der ligger sådan et sæt herude. Man kan se, at man skal tage sådan et sæt. Dem, som har en person med kørestol, får lov at blive lige udenfor. Alle andre skal gå lige ned ad trappen. Og jeg ved godt, der er nogen, der går hurtigt, og nogen har brug for hjælp, og nogen er blinde, og alt det der. Så det kan vi naturligvis finde ud af at tage hensyn til i det her rum. Hvad siger du? Nu bliver det den. I 4 er en gruppe her, og Christian, du hjælper lige. Ja. Og så har vi en gruppe her.
I må meget gerne gå ud, og så gå forbi mig derude og tage sådan et sæt med. Og så må I gerne gå i gang. Og så ses vi om et kvarter. 20 minutter. Yes. Jeg tror, vi er ved at være klar igen. Jeg har fået at vide, at jeg skal tale lidt højere, så det prøver jeg. Det lyder højt for mig heroppe. Godt. Super. Ja. Vi er nået til sidste foredragsholder inden pausen, inden frokosten, så vi prøver ikke at æde for meget ind i den. Men Katrine har nogle vildt fede pointer og eksempler med, som I godt kan glæde jer til. Hun er selvstændig diversitets- og inklusionsrådgiver i Mejdal Consulting, og hun vil nu invitere os til at se kritisk på vores samarbejde med AI, og hvad det betyder for inklusion og for handicaprettigheder. Og mens hun kommer herop, så skifter jeg lige til hendes præsentation. I må gerne klappe hende i gang. Tak skal du have. Og jeg skal lige finde ud af, hvor jeg lægger den. Ja, hej alle sammen. Ja, det er første gang, jeg prøver. Der er så mange mennesker, der kigger på. Men for det første, så vil jeg sige, at jeg skal lige præsentere mig selv. Det er jo også rart for jer. Jeg er en kvinde, og jeg er ikke så høj. Jeg har rødt hår, og jeg har en blå bluse på i dag og nogle sorte bukser. Og så er jeg døv og bruger tegnsprogstolk. Så den stemme, I hører, den kommer et andet sted fra. Så hvis I er med digitalt, så kan I se stemmen via computeren. Ja. Altså det har været fedt i dag også at se de forskellige oplæg, fordi jeg synes, det giver en god ramme og en forståelse, også for, at I forstår rammen for mit oplæg. Også det her med, at når man så laver et akademisk oplæg, så er det rart, der også lige er en ramme. Ja, men mit oplæg, det handler om sprogmodeller. Altså både dem, som kan oversætte, men også dem, som man kan bruge til, eller man kan spørge om ting, så som responsive modeller også. Så kan man sige, hvornår er det en allieret, og hvornår er det en kolonist? Fordi den fungerer tit som begge dele. Så begge dele af aspekter har nogle udfordringer. Så jeg håber, at I vil nyde mit oplæg. Og det er måske også rart for nogen at lige se, hvad det er, jeg har forberedt at snakke om i dag. Så jeg skifter lidt mellem de forskellige ting. Jeg fortæller lidt om, hvem jeg er, og hvad mit handicap betyder i forhold til min agens, og hvordan jeg bruger AI. Og så forklarer jeg også lidt om, hvorfor AI kan fungere som en kolonist, altså hvordan det hænger sammen. Og så har jeg en lille øvelse til jer, som jeg læser op, og jeg siger den på tegnsprog også, men den bliver også læst op. Så hvis nogen skal læse, så kan de tage brillerne på, så de er forberedt. Og så vil jeg også snakke om, hvordan man kan bruge AI som allieret, og så får I også nogle gå-hjem points, som I kan tage med hjem. Ja. Jeg starter lidt med det billede her. I skal forestille jer, at det er Columbus. Han er kommet til Amerika og vil gerne kolonisere de indfødte amerikanere. Og han er jo sejrherren, det kan vi se ham her på billedet. Pointen i det er, at historieskrivningen altid er blevet foretaget af sejrherrene. Og hvis vi ser på billedet, så ved jeg ikke, hvor mange der er klar over, at Columbus han kom jo med 150 mænd. Og Maya-folkene, de indfødte, de var måske over 130, 140, 150.000 mennesker, som levede i forskellige stammer. Men de blev ikke koloniseret på én gang. Det startede faktisk med, at de var allierede. Og der var nogle stammer, som gerne ville dominere den store Maya-konge og overstøtte det styre, men det skete ganske langsomt. Så den historie, vi kender, det lyder som om, at alle mayaerne døde, fordi de blev syge osv. Men hvis man spoler tilbage, så er der et narrativ i forhold til det. Der har man så et hovedbillede af, hvad der foregik, men det er også meget rart at vide nogle gange, hvad der foregår bagved. Og så er der et andet sjovt eksempel. Det er et billede af en tommelfinger, som I kan se her, med thumbs up, som ser sådan her ud. Og hvorfor det? Jo, men det er ikke fordi, jeg vil sige, at noget er super godt, men det er fordi, på tegnsprog, så siger man sådan her. Det kan betyde 1 eller 1, og det ser ud på samme måde. Og det betyder så, at det påvirker selvfølgelig mit sprog, fordi stadigvæk i dag kan jeg samtidig skrive noget, og så tænker jeg, nej,
jo, det skulle have heddet 1 i stedet for 1. Nå ja, det skulle jeg lige have skrevet. Så det er sådan, ja, altså det er mig. Jeg har ligesom 2 tilgængelige modaliteter, jeg kan gøre brug af rent sprogligt. Den første, det er mit skriftsprog, og den anden, det er mit tegnsprog. Altså, for jeg kan jo ikke tale. Så kan man sige, at min forståelse af verden går gennem de 2 modaliteter. Og det er måske også meget rart for jer at vide. Ja, var jeg lige lidt bagud med powerpointsene. Jo, nu kommer jeg med 3 citater, som jeg har oplevet at få gennem mit liv, som jeg gerne vil give jer en oplevelse af, for det kan være, at I tænker, at det også er lidt interessant. Ja. Katrine, hun har en nasal og monoton stemme. Talen må betragtes som uforståelig. Og det var min artikulationslærer. Alle døve børn voksede op i 80'erne. De skulle have artikulationstræning 4 timer om ugen for at lære at tale og sige de forskellige ord. Og artikulationslæreren var altid meget rosende. Ej, det er så flot, du kan sige, mor, det er rigtigt. Nu skal du hjem og øve sammen med dine forældre. Men man kan sige, at rapporten, som mine forældre modtog hvert år, der stod altid det der i den. Det var sådan lidt, jamen hvorfor var hun så rosende og sagde, det er fint, at du kan sige det der forskellige ord, men hun var stadigvæk ikke tilfreds med mig. Altså det var jo hendes forestilling om, hvordan jeg skulle være, som hun gav udtryk for i forhold til det her. Ja, dit sprog mangler variation og er ikke specielt akademisk orienteret. Det fik jeg at vide i den tid, jeg læste på universitetet, når jeg skulle skrive opgaver. Og så det fik jeg som feedback. Men dit sprog, det er ikke så varieret. Men når man skal overføre det til skriftsprog, så er det som at overføre det til et andet sprog. Så man skal lave rigtig meget om på det. Og det er også en øvelse og en sproglig proces at gøre det. Ja, så der fik jeg det at vide. Og det betød jo så, at mit selvværd blev mindre og mindre. Og så har jeg også fået den her. Altså, du er en af de mest hørende døve mennesker, jeg har mødt. Var en kommentar, jeg fik, så var sådan, hvad er pointen helt præcist i det? Men pointen var, at jeg var god til mimik, og jeg var god til at udtrykke mig på samme måde, som hørende gør, og tilpasse mig de rammer, der var. Men jeg var stadigvæk døv. Men alligevel så havde personen brug for ligesom at projektere mig ud på en eller anden måde og sammenligne mig med hørende. Jamen, du er jo hørende indeni. Du hører jo til der. Så hvis man ser på det der, jamen hvad har det lært mig? Jamen det er sprog. Det handler ikke kun om at læse og skrive, men det handler også om hierarkier, om magthierarkier. Altså jo mere god man er til at tale, og jo bedre folk forstår en, jo bedre man er til at skrive, så følger man ligesom normen. Jamen, det er flot, så følger man kurven for normalitet. Og så har man her den normative læringsproces. I kan se grafen. Billedet, det er den, der hedder Bell-kurven, normalfordelingen. Og det handler om, det er, at man skal finde ud af forskellige, man kan lave forskellige statistik på det her, også i forhold til det kulturelle. Altså, at man skal helst ligge inde i midten. Men jeg følger ikke den kurve. Men man kan så spørge sig selv, om der i virkeligheden er særlig mange af os, der følger den kurve. Det tror jeg ikke nødvendigvis, der er. Ja, jeg skal også lige selv følge med i mit oplæg her. Ja. Og det betyder, det viser jo, at gennem livet, der bliver vi hele tiden vejet og målt. Folk betragter mig og siger, hvad kan du, og hvor god er du til det der, og efter og sammenligner en med den anden person, med sig selv. Og man kan sige, jo anderledes dit krop eller dit sprog er, des mere skal du så bevise din intelligens og din troværdighed og din ret til at blive hørt. Og det er jo en udfordring, fordi så skal jeg kæmpe mere for at blive hørt, og jeg skal kæmpe mere for at blive set, og jeg skal kæmpe mere for, at folk opfatter mig som normal. Og det bliver tit oplevet for mig som forhindringer. Og så er der eksempel på det her, så kan man sige tidligere, der er mennesker, vi måler jo hinanden, og de vurderinger bliver også overført til AI. Og det er måske også rart at vide, fordi at AI måler og vurderer jo også os, kan man sige, når vi lytter, så
hvis man for eksempel siger tekst til tale eller højtoplæsningsfunktioner, der bliver vi vurderet i forhold til, hvad har du brug for at vide, og hvad betyder det der? Og så lytter den med på den måde. Så det vil sige, det er både når vi lytter, og når vi taler, og når vi oversætter en tekst for eksempel. Og når vi søger viden og information, så vurderer AI, hvad vi skal have. Så jeg bestemmer ikke selv, hvilken information jeg modtager, men den prioriterer, okay, du leder efter de her ord, så må du have brug for det her resultat, og så er det det, jeg får. Og det er også, når vi går ind og screener. Jeg vil måske gerne screene på et eller andet. Eller når vi stiller spørgsmål, når vi reflekterer, når vi dobbelttjekker, når vi finpudser, eller ja, der er flere forskellige ting. Når vi vil vise, at vi kan det samme, som alle andre kan. For eksempel så har jeg flere venner, og jeg ved, at måske dansk er ikke deres første sprog. Og så, når man så har en tekst, så vil de jo gerne vise, at vi kan også skrive. Og så skriver de og spørger AI og spørger, hvad for en svar er det bedste, og så sætter de det på de sociale medier og svarer på den måde. Fordi så føler man, at man styrker sig selv og får det bedre med sig selv. Fordi jeg kan godt formulere mig som alle de andre. Jeg er ikke mindre værd. Men så kan man sige, jamen hvor begynder det så ligesom at hælde over i noget knap så godt. Og her kan man så se, det er så min præsentation også, hvordan kolonisere og alliere AI. Hvad er det, der sker? Og så har vi den her model, som siger, der er jo kolonisering gennem bias og den normative tænkning. Det er fordi AI er jo normativ, kan man sige. Man kan godt skabe en alliance med den og samskabe. Og der har vi noget, vi kalder for alliance gennem samskabelse og crypt-technoscience. Det vil sige, at man laver en teknologi, som vi kan være involveret i og være med i. Og på den måde samskaber man. Så det er sådan en cirkulær proces, en cyklus, der kører. Der er ikke bare 2 spor, men de interagerer også med hinanden. Og det skal man selvfølgelig også kunne finde ud af selv at sortere i. Og her har vi så kolonialisme, altså hvordan og hvad foregår der helt præcist i forhold til det. Jo, jeg synes, det var sådan interessant lige at udplukke fra ordbogen i forhold til, hvordan man definerer det her begreb. Og der har jeg det her billede, som jo er sådan, hvordan computeren forestiller sig med AI og verden, den her hånd, der holder på verden. Og så kan man sige, hvad er kolonialisme? Så kan vi se her. Det er substantiv, det er fælleskøn, og det bøjes. Sådan her, det ender på N, og man udtaler det kolonialisme, som I kan se. Og det er jo der, jeg kommer til kort, for jeg ved jo ikke, hvordan det udtales. Så jeg tænkte, det kunne da være fint at have et tegn på, et tegnsprogstegn på, men det er der jo ikke, vel? Der kunne man jo godt lige sætte ned ved siden af, hvordan man så skulle udtale på tegnsprog, men ja. Men det der er en kolonist, der er ikke nødvendigvis ond. Det er ikke en, der tænker, jeg er ond, og jeg vil have magten. Men det, som en kolonist gør, er at overtage og forbruge og sige, nå, men du har et problem, jeg kan hjælpe dig. Og så tager. Og udgangspunktet er altid det her med, at kolonisten tror, vedkommende ved bedre. Jeg kan mere, jeg kan hjælpe dig på den rigtige vej. Jeg kan gøre sådan og sådan og sådan for dig. Og den anden person føler sig overtaget på en eller anden måde, diskrimineret. Og det er fordi, jamen jeg er inden for normalområdet, og du er ikke inden for normalområdet. Så derfor skal jeg have dig op på normalområdet, op på mit niveau. Så det er det en kolonist gør. Og hvem er det så, der repræsenterer AI? Altså man kan sige, at der er mange, der forestiller sig, jamen, hvad er det, vi snakker om? Jo, AI har jo en bias. Fordi at AI har også sine begrænsninger i forhold til data. Den kender jo ikke alt data i hele verden, men den baserer sin viden på statistik. Så man siger, når man noget, der nemt kan måles og vejes, det bliver kogt ned til en lille ting, som man så får serveret. Og jeg synes, vi skal adskille de 2 forskellige modeller i forhold til, hvad der findes nu. For det første har vi jo de her large language models. Og det er jo dem her, hvor vi har Alexa, og vi har ChatGPT, og Gemini og DeepSeek. Og dem kender I godt, hvis man prøver at bruge dem som søgefunktioner osv. Det kan man jo så gøre. Og læringsprocessen
foregår gennem alt tilgængelighed, der er i forhold til sprogkorpusset. Og det betyder, at den viden, som man får, grammatikken og ordene og beskrivelserne, at den er en, man kan se på den her måde, det er en gengivelse, det er ikke en refleksion. Og så har du den Neural Machine Translation. Og den er, kan man sige, det den lærer, det er, den lærer egentlig, eller den forudsiger, hvad det er for en sammenhæng, man ønsker. Okay, når du siger det her ord, så må det næste ord være det her, der kommer efter. Og så foregår det på den måde. Så den har en fornemmelse, den lærer via logiske forudsigelser om ord, betydning og beskrivelser. Så for eksempel, hvis jeg læser op fra en tekst, så har den en fornemmelse af, okay, når det der ord, så ser vi lige på det der, så ændrer den lidt undervejs, tænker, nu skal du bruge det, og nu skal du bruge det. Det må være det ord, hun skal bruge, eller måske er det et andet ord. Så det er den måde, det foregår på. Og den laver også fejl. Så nu er det interessante, som der står her, det er jo en gengivelse, det er ikke en refleksion. Så det vil sige, at den kan ikke selv sådan sidde og have en filosofisk diskussion med sig selv, altså at tage en viden, som man tidligere har fået, og give videre og gengive den. Og man kan også sige, jamen hvem, hvad og hvor kommer det fra? Altså det er jo majoritetskroppene, kan man sige. Det er de kapable kroppe, som giver informationen. Og majoritetssproget også. Og det er jo de store sprog, det er engelske, det er, altså dansk er selvfølgelig et mindre sprog, men det er nogle af de, altså jo større sprog, jo bedre, som vi snakkede om før, at det kan det nemt koge ned til nogle mindre sprog, og så levere det. Og det er også baseret på majoritetsideologien. Så det er den kapitalistiske ideologi og den venstre, eller den vestlige ideologi. Så alt det her bliver lagt sammen, og det, der så kommer ud af det, det er bias og fejlskøn. Fordi det majoritetskroppene, kan man sige, jamen, hvad så med minoriteterne? Hvad med alle os, som ligger uden for majoriteten? Hvad med os? Altså det kan den ikke nødvendigvis opfange. Og jeg vil bare lige tilføje, at den tilgængelighed, som AI giver, den er jo både farvet, og den er normativ. Fordi den er betinget af de normative værdier. Ja, og nu synes jeg, vi skal have det lidt sjovt. Som jeg forklarede. Yes. Som jeg sagde her, ja. AI er jo en heteronormativ, kropskapabel, ableistisk, vestlig, orienteret, kapitalistisk mand. Og så har vi lige et billede af, og hvem er det? Jamen det er jo ham der, ikke? Han er jo et billede på det, kan man sige, Trump i princippet. Altså selvfølgelig så kan vi ændre lidt på det, så vi får mindre af det hele, men altså primært så er det sådan den hvide mand, ikke? Så da jeg tastede det ind i AI, var det ham, der kom frem som resultat. Ja. Så ja, Trump. Og det er faktisk ham, I snakker med. Det er ham, I snakker med. Når I snakker med AI. Yes, er I stadigvæk med? I ikke blevet trætte endnu? I er stadigvæk med? Godt, fint. Ja, så har jeg et citat med her. Altså, og det handler om en forsker, der hedder Marche de Mulder. Ja, det får tolken lov til at sige. Marche de Mulder. Som har sagt det her, at adgang til tilgængelighed, det er også lidt en glidebane. Fordi hvis man starter med, altså man starter med en ting, jamen tænker det her, jeg afviser det her ting, det fungerer ikke godt, men det kan være noget, der bliver normaliseret, som alle bruger, som man så selv bliver nødt til at acceptere, fordi det bliver et populært redskab at bruge, og det er noget, som alle gerne vil have. Og så tænker jeg, hvad så med mig? Hvad med det, jeg gerne vil have? Hvad med det, jeg har brug for? Det bliver ligesom ikke koblet op med det, jeg har brug for. Det er det, majoriteten gerne vil have, som så kommer til at styre. Men det er det med, at AI kan omfordele adgang og omfordele sociale hierarkier, og det viser også et eksempel på lige om lidt. Så pointen med det her, som forskeren siger, det er jo noget, at der er noget, der hedder en tegnsprogs avatar.
Og det handler om, hvordan AI og tegnsprog hænger sammen. Men jeg synes, det er meget godt at vise, fordi det viser tydeligt, hvordan at AI kan komme til at overtage. Fordi der er også noget, der nemt bliver skjult på nogle måder, men der er også noget, som nogle steder, hvor man meget tydeligt kan se det. Men pointen er, at vi har en tegnsprogstolk, som selvfølgelig er vigtig for mig også. Ja. Det her billede, jeg viser en video. Det er et klip fra forskellige teknologier, som kan gå ind og overtage. Jeg prøver lidt, eller som kan kolonisere. Jeg prøver lige at vise jer og forklare, hvad der er hvad. Ja. Det er en tegnsprogs avatar, som er lavet gennem AI, som viser mimik og tegn. Men det ser meget flot ud, ikke? Og alle tænker, wow, det ser virkelig godt ud, det er så flot, og det er ordentligt, og det passer. Men det kan vi da bare overføre, og så bruge den avatar lige nu, og så starte med det samme. Men man kan sige, der er mindre mundbevægelser og mindre mimik, og kroppen bevæger sig heller ikke så meget, som man gør normalt på tegnsprog. Det er mest bare tegn, og mundbevægelserne er meget, meget små. Og det der, det er nogle briller, og det er jo fint nok, men de kan heller ikke alt. Hvis I ser på munden der, altså jeg kan ikke forstå, hvad han siger, fordi munden ser virkelig speciel ud. Altså det er lidt stadigvæk sådan lidt hakket også i rytmen. Det er ligesom om tingene er ikke inkluderet, hænger ikke sammen som en helhed. Det er en tekst, eller det er en samtale, jeg havde med hos lægen. Men samtidig kan man se, at det er ligesom noget andet, det bliver oversat til, så det er ikke det hele, der lige passer. Så jeg kunne godt tænke mig at have lyd på. Jeg ved ikke, om der er lyd på. Men den har så kopieret det, jeg har. Hej alle sammen. Så tester jeg lige den her funktion for at vise jer, hvordan jeg kan kommunikere gennem oplæsningsfunktionen. Det fungerer vist okay, selvom den ikke fanger alle vendingerne. Især når jeg namedropper noget, der ikke lyder dansk. Ja, så det bliver sådan lidt vrøvlet. Som teknologien kan rigtig mange ting, men der er også nogle huller i forhold til teknologien. Og pointen er det her med, at igen, det afhænger også af mit sociale udgangspunkt. Altså jeg kan læse, og jeg kan skrive, og jeg kan bruge tegnsprog. Og der er der mange døve, som måske ikke er så gode til hverken at skrive eller læse. Og hvad skal de så stille op? Altså måske har man ikke adgang til internettet, eller måske mangler man adgang til rigtig mange ting, og det forhindrer en i at være med i samfundet. Så derfor er det super vigtigt det her med, at altså som forskeren også snakkede om før, hun siger, jamen AI er jo også med til, kan man sige, at udlade nogle mennesker, og udlade menneskelig interaktion, som er en utrolig vigtig del af tegnsproget, fordi man har en interaktion, man sidder over for hinanden, når man taler sammen, og den del er ikke med, fordi det er jo så envejs kommunikation, og det er også en udfordring, fordi det er ikke nødvendigvis, at det fungerer ordentligt. Man har ikke øjenkontakt, man kan ikke tjekke, at modtageren forstår, hvad der bliver sagt. Der bliver bare leveret noget og forventet, at modtageren forstår det, der bliver sagt. Ja. Jo, og ideen er det her med, det er også et citat, jeg har taget med. Den teknologiske videnskab, kan man sige, den kan forstærke opfattelsen af handicap som en mangel, at man mangler noget, og diskvalificere mennesker med handicap. Og det er så 2 forskere, der hedder Hamray og Fritsch, som har lavet det her Grip Technoscience Manifesto. Og det er vigtigt, at mennesker med handicap også er inkluderet i det her technoscience, den teknologiske videnskab. Ja. Og så er der det er lidt sjovt ord, det hedder på engelsk hedder det participation washing. Og det er, vi har jo også greenwashing og andre fænomener i den retning. Og det er, når udviklere de tænker, ja, jeg vil gerne udvikle noget, der er inklusivt, og så tænker man om, du har prøvet det der sko, det fungerer godt, fint nok, men den person, som så får en sko, vedkommende skal prøve, som allerede er lavet, har jo så ikke været med i processen selv, og har ikke fået lov til at sige, jeg kan bedst lide den her slags sko, jeg kan bedst lide den her model, så det også handler om relationen, som så ikke er der i det.
Jeg har lavet en tegning her, hvor vi har i den ene side har vi meningsfuld deltagelse og konstruktiv kritik, og i den anden ende har vi symbolsk deltagelse og udglatninger. Ofte så kan man sige, at teknologien befinder man sig et sted der, og vi vil helst være over i den her, der hedder meningsfuld deltagelse og konstruktiv kritik. Og det er jo godt, hvis man kan komme derover i den del, fordi så føler folk sig virkelig inkluderet. Men i den anden ende bliver det mere symbolsk. Så skal du passe ind i min verden, men man tager ikke hensyn til den anden persons verdensbillede. Og det er også vigtigt at forstå, at hvis man vælger at gå over i den her gren, der hedder den symbolske deltagelse, så accepterer man, at al den viden, du giver, det er andenhåndskilder, man baserer sig på. Det er ikke førstehåndskilder. Altså, fordi man kan sige, nå, jeg springer måske lige lidt rundt. Nej, okay, det er fint nok, yes. Jo, ja, altså man kan sige, ideen er det, at hvis man bruger tegnsprog, kan man sige, så laver man en tegnsprogsavatar. Og det er jo fint, kan man sige. Der er jo et sprogligt korpus, som man i forvejen har fundet ud af, jamen, hvordan lærer man sprog? Jamen, det lærer man gennem NMT, Neural Machine Learning, eller gennem Large Language Models. Og det vil, ja, så det er den måde, at den lærer det her på. Så hvis jeg så, jeg bruger så tegnsprog, jeg er døv, og, men den kan jo ikke se mig, maskinen kan jo ikke se mig, fordi tegnsprog er jo ikke noget, den kan høre. Altså, den kan jo heller ikke skrive det ned, fordi det er noget, man skal kunne se. Så AI kan jo kun høre, og den kan kun skrive, men den kan ikke se. Og det betyder jo så, når jeg bruger tegnsprog, hvordan skal AI så få adgang til det korpus? Det gør den jo gennem en tegnsprogstolk. Det vil sige, at jeg bruger tegnsprog, og det bliver så stemmetolket. Så I kan forstå, hvad der bliver sagt. Men det, jeg siger på tegn, der er jeg jo også bevidst om min position. Jeg er bevidst om, hvor jeg er. Jamen, jeg er her i rummet. Jeg skal lave et oplæg, og jeg skal gøre det på et højt fagligt akademisk niveau. Og mit tegnsprog bliver mere dansk orienteret, og ikke så tegnsproget, når jeg står i den her situation. Og man kan sige, at der er jo også nogle ord, jeg vil lade være med at bruge, fordi jeg tænker, det bliver simpelthen for besværligt. Og min mimik kunne måske også være mere ekspressiv, men den bliver lidt mindre, fordi så vil jeg blive aflæst på en anden måde. Så på den måde, så går jeg jo ind og modererer. Så hvis det er det, den lærer af, så bliver den behæftet med fejlkilder, hvis den lærer af mit tegnsprog på den måde. Fordi det er en andenhåndskilde, den så lærer mit tegnsprog fra. Så på den måde skal jeg jo bruge som førstehåndskilde og være med i processen og være med helt fra starten af. Ja. Jeg synes, det var lidt en hyggelig tegning fra en tegnefilm, også med ulven i forklæder, som går hen og spiser foråret. Ja. Og det er jo også det her med, at AI kan en masse ting. Men det kan lidt være en ulv i forklæder, fordi man tænker, det er så nemt, og vi kan bare bruge det hele tiden. Men man skal jo også tænke på lovgivning og EU's lovgivning. Der har European Disability Act, som blev ratificeret, hvor man skal producere noget, som alle kan være med i. Alle skal have lige adgang, men man kan sige, hvordan kan man så producere en tilgængelighed, hvor alle kan være med? Altså, man kan sige... I stedet for, at vi skal betale en bøde, skal vi så ikke bare prøve et eller andet, så må vi se, om alle kan være med derfra. Det kunne være en mulighed. Men sådan fungerer tilgængelighed jo ikke, kan man sige. Altså, det bliver bare... der bliver bygget videre på det, og på den måde, så går det faktisk lidt ned ad bakke. Så hvis historien kunne skrives af maskiner og deres mestre, så bliver vi andre ligesom reduceret til nogle fodnoter. Kan man sige, vi bliver spist af ulven, hvis man kan sige det på den måde. Så igen, det er det her med teknologisk kolonisering, er det her med, at vi ikke er medforfattere. Ja. Ja, det er jo noget af et udtryk. Etik er dumt. Og der har jeg et billede her, jeg lige har taget med. Det er en professor, som står og interviewer en mand. Og så siger han, ja, min forskning, den er helt neutral. Jeg har ikke personlige interesser involveret i det, men altså, man kan sige, hvis du giver mig lidt penge, så kan det da godt være, at jeg lige kan tage hensyn til det. Og det er så en forsker, der hedder Rua M. Williams,
som har forsket utrolig meget i AI, i forhold til, hvordan AI kan påvirke os og vores forståelser, også som handicapgruppe. Og har så en professorkollega, som vi kalder ham XXX, som har forsket rigtig meget i at udvikle forskellige processer og modeller, og hun sidder og blev rigtig irriteret på ham, fordi han synes, det var, etik er simpelthen så åndssvagt. Det er så tåbeligt. Hvorfor skal vi tænke på etik? Wow, okay. Hold your horses. Altså, kan man sige, det er en professor, der siger det, som har forsket og synes, etik er så åndssvagt. Fordi igen, det viser også, hvis man vil udvikle noget, så skal det gå hurtigere, det skal være tjep. Men hvis det går rigtig langsomt, så oplever man flere forhindringer, fordi så har man brug for at inddrage folk, og man skal have feedback på det, man laver osv. Det synes han var virkelig irriterende. Men kan man ikke bare lade være med det der etiske? Det er så åndssvagt. Det stopper processen, det stopper udviklingen. Men man kan sige, det er jo med til at understøtte, at udviklingen går i den rigtige retning. Ja, der er et udtryk, der hedder techno-ableism og kropskapabel. Og det handler om, jamen hvis man bare kører derud af, man vil gerne skabe inklusion og tilgængelighed, men hvis man gør det uden at inkludere os, som har et handicap, og bare kører på, det handler bare om, der skal nogle penge i kassen, og vi vil gerne have succes, fordi det er bare det bedste osv. At hvis man gør det, så kan man sige, så laver man faktisk inklusion uden integritet, som reproducerer ulighed og normer. Ja, nu bliver det lidt mere sjovt, det lover jeg, det håber jeg. Og det er bare lige, jeg forklarer lige kort 5 minutter om det her. Det handler om en kulturantropolog, som hedder Horace Miners, som han lavede en analyse af et stammefolk, og forskede, og han syntes, at det var spændende. De havde mange forskellige ritualer, og et af de ritualer fortæller jeg lige om her på tegnsprog, så jeg håber, at I også kan forstå, og det bliver også stemmetolket, og I kan også læse det, fordi det står her på. Ja, det er en undersøgelse fra 1956. Ja, så der står her. Ja, jeg forklarer lige. I hierarkiet af Nasirema-folkets magiske udøvere står under de højt respekterede medicinmænd en særlig gruppe specialister, som bedst kan oversættes til hellige mundmænd. Nasirema har en næsten sygelig blanding af rædsel og fascination for munden. De tror, at mundens tilstand udøver en overnaturlig indflydelse på alle sociale relationer. Uden de daglige mundritualer mener de, ville tænderne falde ud, tandkødet bløde, kæben skrumpe, vennerne vende dem ryggen, og deres elskede forlade dem. De tror også, der findes et tæt bånd mellem det orale og det moralske. Børn underkastes særlige mundrenselsesritualer, som siges at styrke deres moralske karakter. Det daglige kropsritual, som alle udfører, indeholder derfor altid et oralt ritual. Selvom Nasirema-folket er yderst patentlige i deres mundpleje, indebærer denne rite en praksis, som for den uindvidede fremstår direkte frastødende. Jeg fik fortalt, at ritualet består i at føre et lille bund svinehår ind i munden, sammen med et bestemte magiske pulverstoffer, hvorefter bundet bevæges på meget formaliserede måder. Udover dette private daglige orale ritual, opsøger de en hellig mundmand 1 eller 2 gange om året. Disse medicinmænd råder over en imponerende mængde udstyr, bor, syler, sonder og nåle i alle former og størrelser, når de udfører deres ritualer for at uddrive ondskaben i munden, udsættes klienten for en næsten utænkelig form for tortur. Den hellige mundmand åbner klientens mund og udvider med de nævnte redskaber de huller, som forfaldet måtte have skabt i tænderne. Derefter fylder han hullerne med magiske materialer. Hvis der ingen naturlige huller findes, udhugger han store dele af tænderne, så de overnaturlige stoffer kan påføres. I klientens øjne tjener denne smertefulde behandling til at standse forrådnelsen og til at tiltrække venner. At ritualet anses for hellig og traditionsbundet viser sig tydeligt i det faktum, at de indfødte vender tilbage til deres hellige mundmænd år efter år, selvom deres tænder fortsat rødner.
Du har læst op. Det er fantastisk. Godt. Okay. Nu er ideen så. I kan måske forestille jer den her slags kultur. Altså, hvad er der anderledes? Nu kan I lige prøve sådan at sidde og mærke efter, hvad det her er for en form for kultur. Her er navnet. Kan I se det? Hvis vi vender det om, så er det en amerikaner. Sådan var det dengang, hvor teksten den beskrev en amerikaner, hvordan de børstede tænder. En hellig mundmand, jamen det var at børste tænder dengang. Og det er igen, hvordan vi, altså hvis vi beskriver og giver et andet perspektiv, så bliver det underligt. Så forstår vi det ikke. Hvad er det her for noget? Men hvis vi lige vender perspektivet, jamen, så har vi lige pludselig et andet syn på den samme ting. Så det var lige den lille øvelse. Altså, jeg ved ikke, om nogen af jer kendte den i forvejen, men ja. Så, nu nærmer vi os en afslutning. Nu kan jeg også se, at det også snart er ved at være frokosttid. I kan bare smutte, hvis det er. Ja. Ja, smut du. Så. Nu er vi igen i gang med alliancer, det samme ord, hvordan det udtrykkes. Det er adjektiv. Bøjningen af allierede, udtalen igen. Og der kan I se forskellige personer. Der er nogle stærke, der kan hjælpe dig, der støtter. De støtter, de er repræsentative, de er stærke. En allieret arbejder for følgende. For at sammenskabe, at styrke fællesskabet, være en repræsentation og have empati med i sammenskabelsen. Så, og det der også er vigtigt her, det viser jo, at handicap, det er en biologisk forskel. Det er ligesom diversitet. Vi er forskellige. Og vi kan alle sammen være enige om, at det er vigtigt med biodiversitet, ikke? Så vi kan vel også være enige om, at handicap er en del af det. Det er jo fint at være divers. Og hvordan kan så AI komme ind i det her? Ideen er faktisk, som en forsker forklarer, at vi har noget, der er godt, og noget, der er ødelagt. Og det er ikke nødvendigvis modsætning, men de derimod kan komplementere hinanden. Der er nogle ting, vi alligevel kan bruge fra det ene til det andet, hvis vi prøver at kigge på det hele, i stedet for at prøve at hive det hele fra hinanden. Altså, det bliver lidt en kompleks verden. Så ja. Så det er en ægte sammenskabelse, vi skal have fat i, og lave en stærk tilgængelighed på den måde. Der er 2 begreber heroppe. Cryptechnoscience, og den anden hedder Cryptastic Hacking. Og jeg skal dog forklare, hvad det er, så I kan forstå det. Det skal lige med. For eksempel, Cryptechnoscience, det handler om, at vi designer og udvikler et eller andet, som et udgangspunkt i mig selv, med en person som handicap, og så, Hvor jeg som handicappet er med i hele processen. Og så er der en morsom ting her. I kender alle de her spray, altså hårspray og så videre, deodoranter, parfumer og så videre. Men faktisk, så er det udviklet, der er udviklet en parfumefri version, fordi at vi har personer, som er allergiske, der er neurodiverse, eller folk, der er sensorisk ikke kan lide luften, og så derfor er den her blevet udviklet. Og så fandt man faktisk ud af, at hvad? Fordelen var jo netop, at der blev meget mere CO2 udledt efter det, i forhold til før. Og det er fordi, at det blev produktionsudviklet, og faktisk mange fandt ud af, at det var en fordel at bruge det her. Det viser også, hvordan at man kan ændre en ting, som kan være til fordel for mange. Og så vil jeg fortælle, hvordan jeg som person også selvfølgelig laver den her cryptastic hacking. Og det er ting, som er udviklet. Det kan være udviklet til blinde, eller til folk, som har et eller andet redskab, som bare gør det nemmere at have et almindeligt liv, men som jeg snupper og gør til mit eget formål. For eksempel, jeg har fundet ud af, for eksempel, dengang jeg fundet ud af, en ting, der var smart, det var, at hvis jeg gerne ville, hvis jeg havde en tekst, hvis jeg skulle snakke med en blind eller et eller andet, og jeg har også min søn på 6 år, der vil bruge ham som eksempel, fordi at, han kan jo ikke læse, og hans kammerater, de kan heller ikke, de er jo lige startet i skole. Men når de så er på besøg hos mig og skal lege og så videre, hvis jeg skal spørge, vil du gerne have noget saftevand? De kan jo heller ikke tegnsprog. Hvordan kan vi så kommunikere sammen? Så kan jeg jo taste ind,
vil du gerne have saftvand? Og så læser den her app det op for mig. Og så kan han sige, ja, han vil gerne have saftvand. Fint, og så kan vi kommunikere på den måde. Så jeg har hacket det her på min egen måde. Og lidt det samme her. Omvendt den tekst til tale. Hvis jeg er til et møde, og jeg ikke har nogen tolk, eller ikke har andre muligheder, så kan jeg bruge den her. Den er jo pivsmart. Jeg har også prøvet den, når min søn har været sammen med hans kammerater. Altså min søn igen, han er 6 år, og han har snakket med sine kammerater. Og jeg ved godt, at de siger nogle frække ord engang imellem. Der ryger et fuck eller sådan et eller andet. Der er nogle ord, de ikke må sige. Men hvordan får jeg den information som døv? Jeg lægger der min mobil på bordet, og så kan jeg jo lytte med. Og så kan jeg ligesom opsnuse, at hov. Det er ikke okay at sige det. Så på den her måde, så har jeg hacket den her app til min egen fordel og bruger den i min hverdag. Så. Og det er jo inklusion. Så det er vigtigt at huske, at det kan være produceret og så videre. Også som og som tidligere foredragsholder sagde, det kan godt være, at det er udviklet til et specielt formål, men det bliver måske brugt af en anden gruppe, eller omvendt, eller vi bytter lidt hos hinanden. Der er også en anden ting, der er rart at vide i forbindelse med handicappet. For eksempel hvis vi er også gode til at afvise, eller ændre, eller afvise ting, som ikke passer til os. Hvis det ikke matcher vores hudfarve, eller vi synes, en ting er grim, eller så videre, så hacker vi dem da også selv. Eller hvis det er en eller anden ting, der er for stor, eller for akavet, så ændrer vi dem jo også selv. Og det er en proces, vi alle sammen gør. Og det kan altså også ende ud i, at vi afviser en teknologi fuldstændig. Altså, så det er også en del, vi skal have med i processen og tanken omkring det. Og så er der tilgængelighed. Det er et sammenskabende. Eller hvad kan man sige? En samkonstruktion. Man kan sige, at det gælder også teknologi. Men ideen det er, at det er relationen. Det er, hvad du synes er godt, og jeg synes er godt, og hvordan kan vi lave et match. Det er der, hvor vi kan gøre tilgængeligt mere inklusiv. Altså, det er der, hvor vi kan trække på hinandens erfaringer og lave en fælles løsning. Så. Det er smukt sagt, ikke? Tilgængelighed er en kærlighedshandling. Det er en indisk forsker, der hedder Lea Lakshmi. Tolken står ikke på det sidste efternavn, det ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg skal udtale. Jeg kan Piepsana Samaransinha. Og nu kommer jeg til pointen, og det er at være kritisk, når I designer. Altså, er det et produkt, der rent faktisk fremmer tilgængelighed? Ved vi, hvem det er til? Vær bevidste om de bias, vi har. Vær forberedt på, at det tager virkelig tid at skabe ægte tilgængelighed, og ikke bare droppe det og bare mose videre i sin egen stil. Det tager tid. Man skal være åben for input. Sige, hvis det her ikke fungerer, hvad kan så fungere i stedet for, og ikke gå i forsvar? Jamen altså, det skal jo virke til den her gruppe, men måske nærmere at sige, hvorfor virker det så ikke til den her person? Og være oprindeligt interesseret og lave gode alliancer, i stedet for at, okay, så siger vi, du får 80%, og jeg tager 20%, eller omvendt. Altså, den person, du har en alliance med, hvorfor skal den person få mindre? Jeg kan da, man kan også sige, jamen tid er dyrt og kostbart og så videre, men stadigvæk have en alliance og være interesseret i den. Og det var slutningen på mit oplæg. Og jeg stod der med det samme citat, som en anden også brugte. Nothing about us without us. Og tak til jer, som lyttede med. Tusind tak til Katrine. Og det er blevet tid til frokost. Der skulle være frokost udenfor, det går vi ud og ser. Man tager her ud til venstre, og så finder man et sted, man har lyst til at indtage det. Det kan også være nede i lobbyen dernede. Man skal bare huske, at man skal have hjælp til at komme op med elevatoren. Man kan også tage det ude på kajen. Så skal man hjælpes ind i bygningen igen. Det må man gerne. Vi skal bare være tilbage her til næste oplæg med Christian Kappel fra Cytoproof. 12:30. Velbekomme.
Så er vi ved at være tilbage igen. Og Katrine og Tolke har rykket sig lidt ned, så der er også nogle pladser her foran, hvis der er nogen, der foretrækker det. Og igen, man må godt, hvis man lige glemte at få en kop kaffe, der var lang kø derude, så lister man bare ud og tager sådan en. Nu er det tid til, at vi skal høre fra Christian Kappel, som er Product Director hos SiteImprove, hvor du er ansvarlig for udviklingen af tilgængelighedsværktøjer. Og han vil fortælle med udgangspunkt i sit eget perspektiv, hvordan AI, når vi bruger det rigtigt, kan blive en drivkraft for både inklusion og innovation. Og der er en klikker der, hvis du foretrækker det. Ligesom det virker. Ja. Tusind tak, Tobias, og tak for muligheden for at stå her i dag. Inden vi går i gang, så synes jeg, det er vigtigt for ligesom præsentationen, at jeg repræsenterer SiteImprove, og min rolle er meget med produktkasketten på. Så det, jeg vil tale om i dag, det er, hvordan kan vi virkelig få kombineret AI og accessibility sammen med det mindset af, at vi vil tilbyde et produkt, et software, som kan være med til at gøre accessibility mere tilgængeligt. Mere give det mulighed for, at vi kan lave hjemmesider og apps tilgængelige. Men jeg vil starte med en lille personlig historie. Så for 3,5 år siden, der kom min ældste datter til verden. Jeg blev forælder for første gang. Og det er jo en oplevelse, hvor forventninger og virkeligheden mødes lige pludselig. I et splitsekund, så ændres alt. Og der er sikkert mange, der kan huske tilbage på den gang. Men når man står der på hospitalet og oplever det, man står med sit barn, så for mit vedkommende, så oplevede jeg den her følelse af en vis usikkerhed. En usikkerhed i forhold til, hvad betyder det med de rutiner, som jeg har, de prioriteter, som jeg på nuværende tidspunkt har. Hvordan skal jeg få balanceret den nye virkelighed, som jeg står i? Det var til det bedre, den nye virkelighed. Jeg har fået et barn mere siden da. Men med tiden, der finder vi jo fodfæstet. Vi finder ud af den balance, som er den nye balance. Vi vokser, vi lærer, vi tilpasser os, og finder ud af, at det var egentlig ikke så slemt, vi får flere børn. Og min pointe med at fortælle den historie, det er jo, at jeg tror, der er mange paralleller til, når vi ser ny teknologi, og der kommer nye trends ind, at vi bliver udfordret. At den virkelighed, som vi kendte, bliver anderledes. Vi skal lære at acceptere den. Vi skal lære at vokse med den. Og hvis vi kan forholde os til det, så tror jeg, det er nemmere at tage den nye teknologi ind hurtigere og få værdi af den. Det er ikke fordi, jeg vil i dag komme med det her positivistiske tilgang til AI, og vi skal alle bare benytte os af den. Men det er en vinkel til, hvordan kan vi være opmærksomme, når vi udvikler for eksempel produkter, at alle kommer ikke til at følge den samme kurve. Som Tobias sagde, mit navn er Christian Kappel. Jeg har arbejdet for SiteImprove de sidste 9 år med fokus på produktudvikling. Som jeg sagde, vi tilbyder en platform, hvor et af de kerneområder, det er tilgængelighed. Vores kunder har hjemmesider, tusindvis af webpages, apps, og hvordan kan vi hjælpe dem med at gøre de platforme tilgængelige via en platform som SiteImprove. En måde at lære om AI og ny teknologi er at kigge tilbage i tiden. Hvad har vi lært? Hvad kan vi lære? Og en af de ting, som hvis vi kigger langt tilbage til 1400-tallet, da trykpressen blev opfundet eller blev mere sådan mainstream, der var der jo kæmpe kritik af, at nu sker der det, at det håndskrevne, det forsvinder. Vi bevæger os over i noget, hvor vi kan masseproducere bøger. Den første produktion af det her var tilbage i 1400-tallet og var med til at lave omkring 150-200 bøger. Senere hen er det jo blevet til millioner af bøger og aviser. Noget, vi tager helt for givet. Men dengang, der blev sat meget spørgsmålstegn ved at vi går væk fra det håndskrevne, så bliver vi intellektuelle dovne. Og det sjove ved det, hvis vi går flere århundreder tilbage, så var der sat spørgsmålstegn ved at gå fra hukommelsens magt, at viden, at lære, at huske, var så vigtigt, at få det ned på det håndskrevne,
jamen der bliver der sat spørgsmålstegn, om det vil mindske vores evne til at kunne huske i fremtiden. Selvfølgelig er der sikkert mange af os, hvor vores håndskrift ikke er den mest perfekte i verden. Men jeg tror, det er sådan noget, vi ligesom kan acceptere. Noget mere sådan, måske moderne, mere nyt, elektriciteten, som kom i 1800-tallet. Igen, vi går fra det levende lys til, at nu ser vi gader i New York, Paris, der skal elektrificeres. Der var en kæmpe frygt. Det her var en frygt omkring, dør jeg, hvis jeg bevæger mig ud på gaden og bliver elektrificeret? I dag kan vi egentlig måske have svært ved at forholde os til det. Fordi når jeg kommer hjem, så tænder jeg for fjernsynet, tænder for strømmen, tænder ovnen, jeg oplader min bil, vi går på arbejde, vi tænder vores computer. Det er blevet sådan en vigtig del af den måde, vi lever på. Men dengang var der decideret frygt for, hvis vi skal begynde at adoptere den her, hvad konsekvenser har det for mig? Hvis vi kigger på noget mere op til vores tid, automatiseringen, samlebåndet, computeren, der begyndte man at tale om en teknologisk arbejdsløshed. Det her med, kommer de her til at erstatte mig som et individ? Den oplever vi også en lille smule på AI-fronten, hvis man er content writer, og man begynder at se, at AI kan lave idéer til nye blogindlæg og komme med stikord. Jamen, kommer jeg til at blive erstattet? Min refleksion er, at jeg tror, at mange af de her teknologier bliver mødt med en form for skepsis. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at vi taber en vis kontrol, og vi skal forholde os til en ny virkelighed. Og mange har en form for lost aversion, altså en aversion til det, vi har på nuværende tidspunkt. Det værdsætter vi højere, end det vi kan få i fremtiden. Altså vi er så meget fokuseret på, at vi må ikke tabe det, vi på nuværende tidspunkt har. Og det potentiale, der ligger ude i horisonten, ligger vi ikke den samme værdi. Måske det her begreb, at en fugl i hånden er bedre end 10 på taget, er måske det samme det her med, at vi vil hellere værdsætte den ene, vi har, frem for at få 10 i fremtiden. Vi kan også kigge på en anden teori, så hvis vi som udgangspunkt, og det er igen, hvis vi tænker som produkter, vi skal lave et tilgængelighedsprodukt, hvor vi ønsker, at AI skal blive en del af det, hvis vi som udgangspunkt tænker, at de kunder, vi har, de vil have en form for loss aversion, altså de vil hellere have den nuværende setup, hvor de er eksperter på accessibility-fronten, og de vil ikke miste den for en potentiale for, at det kan blive mere automatiseret og få en større hjælp. Hvis vi sammenholder det med adoptionsmodellen tilbage fra 60'erne, Rogers Diffusion of Innovation, så siger den jo, at det er relativt få, jeg tror det er under 3%, som er med fra starten af. Og det tager ekstremt lang tid, før vi ser den her adoption. Han inddeler den ind i 5 stadier. Hovedbudskabet med den her, det er, at den måde, vi sælger eller markedsfører vores produkter og features, vi skal tage hensyn til, at brugere er forskellige og vil adoptere forskelligt. Og vi vil ikke være alle sammen dem, som fra starten af har lyst til at bruge AI i forbindelse med accessibility. Mit mål, det er at gøre den her proces så kort som overhovedet muligt. Jeg ønsker, at alle vores kunder benytter os af vores AI-features. Så spørgsmålet er, hvordan kan jeg forkorte den her proces? Og der er en teori, den er ikke kønt på dansk, men den hedder teknologi accept-modellen. På engelsk TAM. Og det den egentlig siger, det er, hvis vi kan overbevise om anvendelighed og brugbarhed, så vil det være med til at få folk til at gå fra frygt til nysgerrighed. Så anvendelighed på engelsk vil være usefulness. Kan vi se en værdi af at koble tilgængelighed og kunstig intelligens sammen? Og brugervenlighed, ease of use, er den faktisk nemt og tilgængelig for mig at benytte, og også de folk, som jeg arbejder sammen med. Så hvis jeg udvikler produkter og tænker på, alle vil ikke følge samme adoption. Der vil være en loss aversion i teams, også i de organisationer, jeg arbejder på. Men hvis jeg tænker på, at jeg skal promovere det som anvendeligt og nemt at bruge, så kan jeg minimere det tager for, at men også de folk, jeg arbejder sammen med, vil have en tilbøjelighed til at inkorporere AI, kunstig intelligens, i forhold til accessibility, tilgængelighed. Og jeg tror, vi kan
lave de samme paralleller over til AI. Nu vil jeg prøve at kigge på, hvad vi så gør over i SiteImprove. Så hvis det er vores kontekst, hvad har vi så gjort i SiteImprove for at inkorporere kunstig intelligens ind i vores produkt? Vores udgangspunkt er, at vi ønsker at benytte AI til at eliminere de her trivielle arbejdsopgaver. Det handler om at få sat fokus på det mere strategiske, der hvor man kan skabe større værdi end den her trivielle gennemgang af f.eks. sider, for at se om man kan finde accessibility-fejl over alle dine webpages og hjemmesider. En af de måder, vi gjorde det på, var at kigge på, og det var også op at vende tidligere i dag, hvordan kan vi introducere andre tilgængelighedstests, som ikke var mulige før. Før vi inkorporerede AI, kunstig intelligens, der var vi meget fokuseret på, at enten kan vi se, at det er en fejl, eller ellers skal vi ikke se, at det er en fejl, eller også skal vi sige, at det er en potentiel fejl, som igennem nogle spørgsmål, du kan identificere, at du laver en form for manual testing, og den var igennem se, om det er en fejl. AI gør det muligt for os at sige, kan vi sammensmelte det en smule. Så vi lavede 2 eksempler. Hvis et var relateret til headings, og den anden i forhold til page titles. Så før gav det ikke mening, at en accessibility-ekspert gik ind og kiggede på alle deres 100 headings og page titles for at se, om de var beskrivende af det indhold, der var på siden. Af min H1'er beskrivende for, hvad der står i teksten nedenunder. Vi kunne på daværende tidspunkt godt se, om der var en header, og vi kunne også godt se, om der var en page title, men det er ikke ens betydende med, at de var gode. Det man så gjorde på daværende tidspunkt, var måske at kigge på et udsnit af de her sider, og prøve at danne sig en mening og holdning omkring det. Det vi kan gøre med AI, det er at kigge på alle dine headings og alle dine page titles, og køre dem igennem en AI-motor, holde det op imod det content, og komme med vores bedste anbefaling med de selvfølgelig begrænsninger, vi har på nuværende tidspunkt, til at sige, ud af de 10.000 sider, som du har, prøv at kigge på de her 5. Igen, vi eliminerer det her med, at du skal kigge 10.000 igennem, eller muligvis ikke gider at lave den opgave, til at sige, prøv at kigge på de her 5 og tage en vurdering på baggrund af det. Et andet eksempel er, før havde vi kun muligheden for at give, det her er en fejl, og du kan fikse den på følgende måder. På daværende tidspunkt var det meget sådan generiske, her 5 måder, hvordan du kan rette din kode på i forhold til det her. Det var ikke ens betydende med, at det var tilpasset til jeres hjemmeside. Ved at bruge AI, kan vi sige, at vi kender reglen, vi kender jeres kode, for den har vi taget til os, og via det give AI-motoren den information, få AI til at give os et svar på, hvad der kunne være den bedste kodeændring for at løse det her problem, og køre den igennem vores egen accessibility tilgængelighedsmotor for at se, vil det løse problemet eller ej, for at validere det, og kan så præsentere det i platformen. Så der går vi fra, at jeg skal lede efter løsningen, og prøve at se, hvorfor en er den rigtige, og have den kasket på, til at prøve at udbrede muligheden til teamsene at sige, her er der et værktøj, som I kan bruge, hvor at I kan se en konkret mulighed for at fikse problemet. Det her var også op at vende, men billedanalyse er et andet. Igen, før er der et alternativt tekst på billedet. Ja, det kunne vi svare på. Vi kunne sige, hvor du ikke. Men det er jo ikke ens betydende med, at det, der er beskrivende. Eksemplet, som jeg viser heroppe, er et HTML-udsnit, hvor man kan se, at der er et image alt, der bare hedder placeholder. Vi kan så se ud til venstre, at det billede er en computer, hvor der er en, der skriver på keyboardet. Her har vi mulighed for at også til konteksten og se, hvad kunne være et bedre alternativ. Men nu går vi fra, i stedet for at kigge på alle, billedet af et medie, der bliver brugt rigtig meget. Kig på, det er de her 5 herover, du skal kigge på og arbejde på. Igen, i stedet for det, der var usynligt, bliver nu synligt. Og det er budskabet. Vi mener, at det her er med til at gøre det usynlige synlige. Det er ikke en måde, at vi skal erstatte personen, det her teknologiske arbejdsløshed. Det handler mere om, at vi skal forstærke individet til at sige, der er flere. Der var også en før, der snakker om, at vi måske ikke er den mest tilgængelige. Vi skal gøre det tilgængeligt at arbejde med accessibility, med tilgængelighed, og det her kan være en af måderne at gøre det på.
Men vi har også lært noget, fordi hvis vi kigger tilbage på Diffusion of Innovation, eller på dansk adoptionsmodellen, jamen vores kunder er det ikke nødvendigvis alle dem, der står og siger, yep, lad os bare få AI med det samme. Og det er også helt fint. Det vi kan gøre, det er at prøve at bygge nogle mekanismer ind, der giver en større tillid til, at det AI, vi tilbyder, har en værdi og er anvendelig for dem. Vi har lært på nuværende tidspunkt, at vejen til tillid og adoption handler om validering. Det handler om, at vi ikke blot sender tingene til AI og får et AI-svar tilbage, og værsgo, så har vi gjort det, og stol på det, for jeg tror, der er også en generel forståelse af, at AI ikke altid taler sandt. Hvis SiteImprove, hvis virksomheder, der tilbyder produkter, er med til at validere og lægge et ekstra lag ovenpå, for at sige, at AI var en hjælp, men ved at vi putter vores kvalitet ovenpå, så kan vi stå inden for det svar, som vi tilbyder. Det er med til at skabe en større tillid til AI. 2. Der er en meget stor efterspørgsel efter sikkerhed. 2 aspekter. 1 handler om, at hvis jeg skal dele som kunde mine data med en virksomhed, så ønsker jeg ikke, at den data skal bruges. Så hvis man laver tilgængeligheds, eller bruger kunstig intelligens, så handler det meget om at prøve at lave en bro mellem det, der lærer modellen, og det kan man sige, den feature, som vi tilbyder, og holde de 2 ting adskilt fra hinanden. Men for os har det også handlet om at bruge nogle modeller, som ikke nødvendigvis vi har udviklet, men at vi går mere op imod enterprise-løsninger, for at være sikre på, at vi har en høj stabilitet og respons, og kan give kunderne det bedste resultat. Og den sidste er måske en af de vigtigste for mange af vores kunder, og det handler om kontrol. Når vi ruller AI ud, vil der være det scenarie, at alle mine brugere skal ikke have AI. Det er den ene. Igen, vi tager teknologi forskelligt til os. Den anden handler også om, at jeg har ikke lyst til AI på nuværende tidspunkt. Og det handler ikke om for os at tvinge kunder med på den bølge, men det handler mere om at vise værdien af det. Okay. Så jeg håber lidt med præsentationen her, så fik I et lille indblik i, hvordan vi arbejder hos SiteImprove. Hvordan tænker vi over at inkludere kunstig intelligens ind i vores platform? Hvorfor nogle overvejelser har vi gjort os i forhold til at gøre det anvendeligt og brugbart for os, som jeg måske ikke lige nævnte, men for os, det som jeg har vist her, det er noget, vi har integreret ind i den nuværende flow. Så vi har haft meget fokus på ikke at skulle integrere nye processer i forhold til at arbejde med AI. Men der, hvor du allerede er i gang med dit arbejde, har vi introduceret AI som en del af det, for ikke at skulle have det som en barriere. Jeg håber også, at I vil tage med, at frygt kan blive til nysgerrighed, og vi ikke skal være nervøse for, på trods af de biases, som vi har hørt om, at AI kan være med til at skabe værdi for jer, men også for jeres virksomhed. Jeg synes, historien gentager sig. Vi har ikke talt om internettet, det var også en kæmpe stor. Men jeg synes, det gentager sig med for eksempel den her teknologiske arbejdsløshed, at vi skal være gode til at sætte ord på, at det her ikke er noget, der erstatter, og det handler ikke om, at vi skal være færre mennesker. Men det skal give os i stand til at kunne lave mere af højere kvalitet. Mit håb er, fordi der findes så mange forskellige også gratis løsninger derude, at I tager imod den invitation om at prøve at se, hvor I kan bruge AI i jeres hverdag. Om det er at få testet eller spurgt ind til, hvad betyder den her specifik regel, eller komme med eksempler på, hvordan kan man fikse et konkret problem inden for tilgængelighed. Tak. Tusind tak til Christian. Og så er vi nået til den sidste i talerrækken, og vi skal høre fra Simon Toftgaard Jespersen.
formand i Muskelsvindfonden, og siden for relativt nylig også næstformand i Danske Handicaporganisationer. Yes. Så tillykke med det. Tak. Og han vil fortælle os om, hvordan teknologi og AI har gjort ham i stand til at leve et aktivt og selvstændigt liv. Ja. Du får lige din, mange tak. Du får lige din præsentation op her. Fordi den... Ja, jamen, du har jo lavet en flot start der, så må jeg ikke lave mit startslide. Jamen, hej alle sammen. Jeg hedder Simon, og nu bliver sagt, at der var nogen, der kunne være lidt bekymret for AI og så videre. Så kommer jeg så som sådan et eksempel på en, der bare... Fordi det er nødvendigt for mig, fordi jeg sidder i kørestol, fordi jeg ikke kan bevæge mig særlig meget, så har jeg altid i mit liv taget det hele ind med de konsekvenser, som man har, at det så ikke lige helt spillet endnu, eller hvad der sådan kan ske, når man prøver at være sådan en relativt early adopter. Men jeg er ikke nogen sådan tech-ekspert, vil jeg sige. Men jeg har valgt at kalde mit lille oplæg for teknologi og AI af min redningsplanke, og det håber jeg, at det vil give mening for jer til sidst. Bare sådan kort, hvad jeg vil komme igennem, så vil jeg prøve sådan at fortælle lidt om præmissen og udgangspunktet for mit liv, altså et liv med udfordringer. Nu har jeg jo så et synligt fysisk handicap, så på den måde kan man sige, at det er måske lidt nemmere for jer at forstå, end hvis man kommer med noget, som man ikke kan se. Men ikke desto mindre er der selvfølgelig også nogle ting, hvor jeg godt kan noget. Så vil jeg komme ind på nogle centrale vendepunkter, hvor teknologien for mig har været afgørende, særligt i forhold til at fastholde et job, men faktisk også i min rolle som familiefar. Så vil jeg prøve at fortælle lidt omkring min hverdag derhjemme, fordi jeg bruger også bare meget teknologi. Og til sidst så vil jeg prøve, fordi det er det, man gør sådan et sted her, så laver man nogle key takeaways, som ikke er til med hjem, men når vi så kan bruge dem til noget, fordi I ikke har et fysisk handicap, det finder vi ud af. Men nu har jeg lavet dem, og så får I dem. Og så må I meget gerne stille spørgsmål, hvis der er tid til det til sidst. Men det er sådan 3 billeder, der beskriver mit liv. Der er en kæreste, det er jeg glad for her. Der er 1 barn, jeg har godt nok 2 nu, men jeg synes, det var det bedste billede, jeg lige kunne finde. Og så er der over til sidst med mikrofonen, som Tobias sagde, så er jeg til daglig formand for Muskelsvindfonden. Jeg er også næstformand i Danske Handicaporganisationer og sidder i en række andre bestyrelser. Men billedet der, det er taget fra mit hyggejob, hvor at jeg er med hver sommer på Grøn Koncert sammen med Jacob Haugaard og præsenterer dem, som spiller der. Og generelt er jeg ikke typen, der sådan er bange for at træde op, og det er også det, der nogle gange gør, at man kommer til at rode sig ud i nogle ting. Blandt andet i mandags lavede jeg et show, som hed Crib Akademiet. Det var skide sjovt, og det handlede også om, kan man sige, handicap og sådan nogle ting, bare på nogle andre måder, men lige pludselig står man der på et teater i København, og jeg har aldrig tænkt, at jeg skulle stå på teater senere, men der ender man jo nogle gange. Men jeg vil starte med lige prøve at komme med et eksempel fra en morgen i mit liv. Jeg har taget et dejligt, dog skal jeg lige sige, AI-genereret billede af en morgen i Aarhus, så hvis man har været i Aarhus, ved man godt, det ser næsten sådan her ud, men der er noget, der ikke helt spiller. Men jeg vågner jo måske omkring kl. 6. Jeg havde gerne sovet til kl. 8, hvis det ikke var, fordi jeg havde 2 små børn på 1 og 3 år, men sådan er det. Så noget af det første, jeg gør, det er, at jeg kalder på min hjælper. Det gør jeg via et Google Home-system, som jeg faktisk har i alle rum, men så kalder jeg ind på hjælperværelset og siger, nu er det tid til at komme op. Nogle gange kommer de også og vækker mig, fordi jeg har bare sagt, bare kom kl. 6. Men så starter jeg der, så kommer jeg ud i bad, jeg har en loftlift, jeg har en brusebriks, der bliver badet på, jeg kommer over i min kørestol og kører ud til bordet, når jeg har fået tøj på. Jeg har sådan en speciel arm, jeg tager på min arm, som kan hjælpe mig med at spise. Så gør vi alt det, man nogle gange gør med børnene. Vi kører afsted, jeg har en rampe til at komme ind i bilen, for at aflevere dem afsted på arbejde. Og når jeg så møder ind på arbejde, så sidder jeg meget sådan stationært ved min computer. Det ved jeg godt, der er mange, der gør. Men når jeg siger stationært, så er det fordi, jeg kan ikke rigtig flytte mig så nemt, så jeg har faktisk brug for, at min hjælper kommer og hjælper mig, hvis jeg skal til et møde eller andet. Men der sidder jeg egentlig med min mobil i hånden, styrer min computer, der kommer jeg tilbage til, og bruger rigtig meget ChatGPT, faktisk stort set hele dagen. Jeg har nærmest ikke sendt en mail af længere varighed eller længere længde siden 1. september 2024, uden at den har været en tur forbi ChatGPT. Det vender jeg lige tilbage til. Men det er bare for at sige, I kan godt høre, at når jeg sådan beskriver bare de første 3 timer af min dag, så er der rigtig meget teknologi og rigtig mange hjælpemidler indover, og det nye er så, at AI også spiller en rolle. Og
for ligesom at prøve at sætte scenen, og fordi jeg vidste, hvor dårlig hun var, så tænkte jeg, så kunne jeg lige citere Vincent om handicap, fordi jeg skrev det meget flot derinde. Men så har jeg prøvet at tage ligesom med, at når man kigger på handicapbegrebet, så for mig, og det jeg sådan populært set plejer at beskrive mit handicap som, det er, at jeg møder en barriere i samfundet, ergo så opstår mit handicap. Det vil jo sige, at når jeg så vågner i sengen om morgenen, så er jeg er jo handicappet, kan jeg jo ikke løbe fra, men jeg føler mig lidt mindre handicappet, når jeg kan med min stemme tilkalde min hjælper, og jeg kan komme sådan, jeg kunne godt tænke mig, at det gik hurtigere, men relativt hurtigt over i min kørestol og få tøj på og komme afsted i en bil, og at jeg, når jeg møder ind på arbejdet, eksempelvis kan smække rigtig mange lange mails rimelig hurtigt afsted, fordi jeg er blevet god til at bruge nogle værktøjer til det. Så på den måde, så for mig, og grunden til at tage det her med, er, at jeg har ligesom i mit liv fundet nogle måder, hvorpå at jeg kan afhjælpe de barrierer i samfundet, der er. Ergo føler jeg mig også i store træk lidt mindre handicappet end folk på gaden, der ser mig, måske tænker, ham der, han er godt nok handicappet. Det er jeg også, men altså bare for at sige, sådan føler man det ikke nødvendigvis, fordi der heldigvis er rigtig mange ting, der kan hjælpe en. Men min vej derhen er faktisk sådan relativt alvorlig, og jeg plejer at nævne det, fordi jeg synes på en eller anden måde i høj grad, at det har framet min tilgang til livet. Da jeg blev født i 1989, så var jeg det første barn. Nu er vi så 3 søskende. Jeg tror ikke engang, min far sådan rigtig gad at have børn, men så var det sådan, lad os da prøve det, og så kunne jeg måske få en dreng, der kunne spille fodbold eller et eller andet. Men jeg kunne ikke rigtig gå, jeg kunne ikke rigtig kravle, og de fandt jo sådan ud af efterhånden, okay, der er noget galt med Simon, for så at vide i, tror jeg, starten af 91, at det er muskelsvind, og han kommer altid til at sidde i kørestol. Det blev mit udgangspunkt. Men derudover fik jeg faktisk også at vide, eller mine forældre fik at vide, jeg var også med, men kan jeg af god grund ikke huske det, at jeg ville dø inden for relativt kort tid. Så jeg blev født med et meget indgribende fysisk handicap, og jeg blev født med en dødsdom. Det, der så var i det, kan man sige, det var, at de måske dengang i forhold til lægevidenskaben ikke var helt så langt, som vi er i dag, så de vidste ikke, at den gamle formand for Muskelsvindfonden, eksempelvis, han der hedder Evald Krog, som nogle af jer måske har hørt om, han blev jo 76, han har præcis den samme diagnose som mig, og der er ikke rigtig noget, man sådan dør af med min diagnose, fordi jeg var jo ikke syg eller noget, jeg kunne bare ikke rigtig lige gå. Men det var ligesom det billede, der blev givet til mine forældre, det var den præmis, jeg fik for livet. Og på en eller anden måde har det jo også været med til at præge min tilgang, både til sådan, kan man sige, livet mere generelt, men også til min tilgang til at forsøge at se løsninger frem for begrænsninger. For hvis jeg nu alligevel skulle dø lige om lidt, så kunne jeg lige så godt tage chancen, når nu den bød sig. Det vil ikke sige, at jeg kører over for rødt, eller sådan på den måde. Men det er bare for at sige, det framer på en eller anden måde en tankegang, jeg har fået overleveret fra mine forældre til, nu får vi sgu det bedste ud af det. Mens det var, så kom vi ind i Muskelsvindfonden et par år senere, og så at man blev gammel, og så var det jo fint nok, at jeg var opfostret med det der, men det døde jo sådan lidt, fordi det fandt ud af, at det var måske ikke helt så livstruende på den måde, men jo stadig, hvad skal man sige, meget sådan indgribende i hverdagen. Og det jeg vil sige, som det har lært mig, og som jeg synes spiller en rolle i forhold til mine pointer med også at komme her i dag og dele det med jer, det som man måske kan sige på baggrund af nogle lidt mere sådan seriøse og fagligt funderede oplæg, vi har fået indtil nu, det har jo bare været at prøve at inspirere det til at sige, sådan bruger jeg det i praksis. For mig så har det ligesom gjort mig sådan meget ambitiøs, og det vil sige, at når jeg for eksempel har oplevet noget, jeg ikke har kunnet i mit liv, så skulle jeg finde en måde, hvordan jeg kunne komme til at kunne det. Det har også gjort mig realistisk i forhold til nogle ting, at jeg jo godt ved, at hvor end jeg egentlig gerne vil være fodboldspiller, så bliver jeg aldrig fodboldspiller. Men derfor har jeg haft drømmen om at blive fodboldtræner. Det tror jeg, der er mange drenge, der også har haft. Men hvis ikke var så god til fodbold, så kan man bare blive træner. Det kunne jeg så heller ikke, for det var jeg heller ikke særlig god til. Men det var jo så ikke mit handicap, der stod i vejen. Trods alt. Men på den måde har jeg været lidt realistisk. Trods alt. Så har jeg jo lært, fordi jeg ikke har kunnet klare mig selv, at række ud, acceptere situationen, som den er, men også nogle gange at være kreativ i forhold til de ting, der måtte skulle gøres. Altså, en af mine kammerater, der sidder her faktisk, han hedder Jørgen Ulf, og det, når vi skulle på popcrawl, så er jeg jo ligesom nødt til sådan få alt
det med at ramper, jeg nu har, jeg kan tage med, fordi de vil bare have nogle bajer, de der drenge. Det vil jeg også gerne, men det løser ikke. Altså, selvom jeg får 4 øl, så kommer jeg jo ikke ind, når der er trapper, vel. Så ligesom prøve at være sådan lidt kreativ med, hvad kan man gøre med ramper? Har vi en bagindgang? Prøve at sådan være lidt på forkant, sådan lidt projektlagtigt. Kan vi gå i den? Kan vi gå til højre her? I stedet for, fordi jeg ved, at de her bare hernede, der er ikke helt så høje trapper. Og det vil folk jo gerne. Men det er bare for at sige, at man bliver nødt til ligesom at spille en aktiv rolle, ellers så får man problemer. Og det samme gør sig gældende også i forhold til, kan man sige, teknologi. Og så har jeg lært sidst, men ikke mindst, at der ikke rigtig kommer nogen, der løser mine problemer. Og det tror jeg også, at siger, nu har jeg taget den her t-shirt på. Det er ikke tilfældigt, men det er bare for at sige, at jeg elsker jo det velfærdssamfund, vi er vokset op i. Men hvis ikke man er i stand til at kæmpe for sig selv, så er vi i hvert fald nødt til et punkt, hvor at hjælpen kommer ikke et andet sted fra. Så man er ret meget selv sin egen lykkesmed, også kan man sige i livet. Og hvis du har et handicap, og du er nede på jobcenteret, jeg forstår godt, det er en svær situation at finde job til alle dem, der ikke skulle have job, men de kommer ikke til at løse det for dig. Du er selv nødt til at løse det, og det er jo, sådan synes jeg jo ikke, det burde være. På den måde burde det være anderledes, men jeg har bare oplevet i mit liv, at hver gang jeg har stødt på noget og rækket ud og bedt om hjælp, så har jeg fået kvalificeret hjælp, hvis jeg er kommet med en meget kvalificeret forespørgsel. Hvis den har været for åben, for bred, så er det sådan lidt, ja, men du kan prøve at gå herover, og så giver svaret ikke nogen mening oftest. Og nogle af de ting, nu har jeg været inde på det, men løsningerne for livet for mig, det er selvfølgelig de hjælpemidler, jeg har, som for stor en del, altså med kørestol og med ramper og med lift og med elseng og med brusebriks, er nogle fysiske foranstaltninger. Men som et lag, der ligesom dækker ind over det hele, der har jeg også min hjælper. Morten står derovre, han har faktisk været med siden 2009, så det er jo også ved at være... du vil være et gammelt hjælpemiddel også på den måde, kan man sige. Nej. Jeg slider med hjælpemidler, men til en vis grænse jo. Og så er der kommet det her med teknologien, som jo for mig er en spændende ting, fordi det er jo også noget, som er et resultat af den tid, jeg er vokset op i. Hvis jeg var vokset op i 80'erne, sådan, nu er jeg fra 89, hvis det var der, så havde jeg jo oplevet nogle andre ting. Så havde det jo ikke været sådan helt normalt at have en computer, der kunne på samme måde. Og på en eller anden måde har jeg faktisk sådan oplevet i mit liv, at i takt med, at jeg er blevet fysisk dårligere, så er teknologien nået et nyt punkt, som har været sådan til at kunne afhjælpe mig med det problem, jeg har haft. Og det er det, jeg kalder de her vendepunkter. Nu har jeg taget et billede af mig selv, her hvor jeg sidder ved en computer og skriver, og det var faktisk dengang, hvor jeg kunne skrive med mine hænder. Men allerede i 2. klasse, altså det vil sige sådan midt-slut 90'erne, der måtte jeg indse, at det der med at skrive i hånden, hvor end at det er fedt at skrive formskrift og sidde og skrive S 50 gange i en bog, så er det også meget fedt at kunne sige, det kan jeg sgu ikke, det her. Altså, og det kunne jeg heller ikke, men jeg gad nok heller ikke, men jeg kunne nok også godt sige til mig selv, at året efter, så har jeg nok overhovedet ikke kunnet, og på den måde var det måske egentlig meget godt at få introduceret brugen af en bærbar computer. Men i 1997-98, der var det jo sådan lige på tasken til, at du kunne begynde at blive normalt overhovedet at have en bærbar computer. For det, bare for at sige, havde det været i 92, så havde det jo enten været en kæmpestor mursten, eller den havde været mega dyr, eller det havde overhovedet ikke været muligt. Så der er jeg heldig. Så lige pludselig, da mine fysiske evner ikke begynder at række, så bliver den bærbare computer normal, så får jeg den implementeret, og pludselig så kan jeg være med igen, og jeg kan faktisk på nogle områder være hurtigere end de andre, for da de begynder senere, kan man sige, i skolen at skulle skrive stile på deres forældres computer, I kan huske, for det med, at der var dengang, så stod den altid i stuen, og der var tid på, at man måtte bruge den, og så videre. Der havde jeg jo bare min egen, og var vant til det, og Word var ligesom noget, jeg allerede kendte til, og det var jo egentlig en fordel. Men så på et tidspunkt, og det er faktisk ikke så mange år tilbage, det er bare for at tage nogle af de større vendepunkter, så det der billede her, det er faktisk fra 2020, i starten af 2020, og det var lige der omkring, hvor jeg faktisk, jeg tror det er fra 19, det er fra 19 der billede, det var lige der, hvor jeg ikke rigtig for alvor kunne skrive med mine hænder mere. Og der fandt jeg så ud af, at der er blevet udviklet nogle vildt gode apps til min telefon, hvor jeg kunne styre min computer fra min telefon. Både mus og keyboard og skrive. Og det er også det, jeg gør den dag i dag. Men altså det vil sige, endnu en gang, hænderne giver op og kan ikke bevæge sig på tastatur. Ny løsning ind over en app, og så kører vi det på den måde. Og det vil jeg så sige, for nogle af dem, som nogle gange sidder med en computer, det er faktisk meget smart, det der med at kunne skrive på en computer, også fordi man har jo nogle ordbøger, der er meget bedre på en telefon,
i forhold til hurtigt at genkende ting. Så der kan godt nogle gange være nogle ting, som man faktisk skal styre hurtigere. Og så kommer vi til, at jeg for alvor er blevet voksen, og skriver rigtig, rigtig mange mails. Og der må jeg så konstatere, at det kan også være hårdt, også for mig, også på mobil, at skrive mange og lange mails. Og derfor så begyndte jeg for alvor i starten af 24, også det 23, men mest 24, at skrive mails via ChatGPT. Fordi jeg er jo vant til, og har altid været vant til at skulle sige, hvad jeg har brug for, så jeg er god til at verbalisere. Så jeg ved ind i hovedet, hvad for en mail, jeg gerne vil skrive. Det tager mig bare lang tid at skrive den. Men der siger jeg bare, ChatGPT, jeg er høflig, ligesom de fleste danskere er, så jeg skriver, hej, vil du hjælpe mig med at skrive en mail? Og når jeg siger mail, så ved den ligesom, hvad det er for en kontekst og et output, jeg gerne vil have. Så dikterer jeg hele mailen. Noget af det kan jo godt blive lidt rodet lige i kanten, men så taler jeg til den. Og det vil sige, hvis ikke I ved det, det kan I også gøre på jeres desktop. ChatGPT kan gøre det på jeres mobil. Og det er sindssygt smart, for man kan så få så meget med så hurtigt. Så trykker jeg send, og bum, så har jeg en mail, som jeg lige hurtigt kigger igennem, smider den over i Outlook, så kigger jeg den lige igennem igen, for at se, om der er noget større, jeg skal ændre ved det, men det er nærmest en til en mine ord. Og så får jeg den skudt afsted. Og sådan, det er bare sådan, jeg arbejder. Så det nu har jeg, det største problem er, når jeg bliver tvunget til at sidde på kontor med nogle andre, så kan jeg jo ikke rigtig sidde og belemre dem, men jeg sidder og snakker hele tiden. Og når jeg kører i bil, så larmer det for meget i en Ford Transit til, at den kan forstå, hvad jeg siger. Det kan godt lade sig gøre på færgen. Målslinjen larmer lidt mindre, men det er stadig et problem. Og min konklusion med det her, det er, at jeg vil sige overordnet, jeg har ikke mistet evner, jeg har bare skiftet værktøjer. At der så er alt muligt imellem, kan man sige, som jeg jo ikke kan i samme grad. Jeg gad da godt, at jeg bare lige kunne sidde på min computer og skrive, og så er der en, der kalder inden for et andet kontor, så tager jeg lige hånden over på joystick og kører derind. Det er træls, og det har jeg ikke lige fundet et værktøj eller noget AI, der kan løse for mig. Men til gengæld er jeg stadig lige så arbejdsdygtig, hvis ikke på nogle områder mere arbejdsdygtig, fordi jeg kan få ting gjort hurtigere, end jeg nogensinde har kunnet. Og det er en fed fornemmelse, når nu man egentlig var bange for, at man var på vej ud af arbejdsmarkedet på grund af sit handicap. Bare sådan her til sidst, bare sådan et eksempel på, at de her ting følger også med ind i mit øvrige liv. Det er så faktisk ikke mit barn, det her. Det er et andet barn. Men jeg kører også rundt med mine børn på den her måde her. Men derhjemme, der har jeg jo et såkaldt smart home, hvor jeg styrer meget via Google Home. Jeg styrer lyset med Philips Hue. Jeg styrer lyden på de forskellige højtalere. Vi har hele tiden radio på alle. Jeg har højtaler i alle rum, så på den måde kan man sige, det spiller. Der er gang i den også, når to børn snakker samtidig og skriger og sådan lidt. Jeg har nogle termostater, 2 forskellige systemer, både sådan den gamle del af huset og den nye del af huset, koblet på, som jeg kan styre fra min telefon. Det kan også godt sættes op til Google Home, men jeg har så meget justeret, jeg heller ikke varmen, gulvvarme, det tager lidt for lang tid at justere. Men du ved, det kan jeg i hvert fald. Derudover så har vi tv'et, som jeg kan styre, og jeg kan nogle andre sådan små ting, og jeg har jo kamera, og jeg har jo en røgalarm, og jeg har jo sådan noget, så snart røgalarmen, den siger dyt, fordi at der er noget ved at brænde på, så i stedet for, at man skal nå at slukke den med en kost, eller hvad, hvis man ikke kan nå den, så kan jeg også lige slå den fra på min telefon. Så alle de ting, jeg kan styre og koble ind til min telefon, og gøre, at jeg kan være en familiefar i lidt mere kontrol, det forsøger jeg i hvert fald at gøre, fordi det giver mig en eller anden oplevelse af, at jeg føler mig mere på sådan, kan man sige, lige fod med andre, at når jeg er sammen med mine børn, så ja, der er mange ting, jeg skal bede om hjælp til, men der er lidt færre ting, og det er også lidt fedt det der med, at jeg ikke behøver hele tiden at vide, hvor er min telefon, så jeg kan skrive til min hjælper. For lige meget hvor jeg er i et rum, så kan jeg altid bare sige, hey Google, og så kan jeg få den til at kalde på min hjælper, som sidder inde på deres hjælperværelse, og så kommer min hjælper. Og det i sig selv er en meget, meget stor, hvad skal man sige, jeg har nogle gange været, hvor børnene kravler op på mig, og det går helt galt, og jeg er sådan en krisesituation, og jeg er bange for, at de rører ved joystick, og lige med kører vi ind i en væg. Så er det bare, hey Google, og så er det nærmest en form for sidste kald for hjælp, bare inden krisen rammer, men bare for at sige, der er teknologi altså meget afgørende for mig. Ja. Og så vil jeg bare sige, noget af det har jeg jo så prøvet at skrive om, og det var det, jeg synes, der var sjovt, og det er jo faktisk, jeg har jo bare stjålet den overskrift der, men Muskelfonden har et medie, der hedder Perspektiv, hvor jeg har skrevet en sådan en Simon siger klumme om det her. Og for mig var det jo bare sådan, det er jo bare sådan, jeg gør. Men jeg fandt ud af, at der var helt vildt mange, der har skrevet til mig, som har handicap eller andre ting, som sådan, hvordan gør du det? Og det vidste jeg overhovedet ikke. Og det var interessant for mig, fordi det var slet ikke en del af min virkelighed, at det her ikke var noget,
som folk forholdt sig til, eller brugt, eller gjorde. Men at der nogen ligesom sagt, jamen altså, jeg får jo leveret de her programmer af kommunen, og der er sådan noget talegenkendelse, jeg godt husker, jeg fik leveret første gang i 2002, som kommer på engelsk. Altså, det var helt hallo. Altså, det var så dårligt. Og jeg har ikke prøvet de seneste versioner, men jeg har bare altid en oplevelse af, når jeg snakker med folk, der har de programmer. Det fungerer ikke. Altså, man er nødt til at komme ud i der, hvor det for alvor rykker, og hvor tingene bliver kommercielt. Så kan du nogle gange finde nogle værktøjer og nogle måder at bruge teknologi på, som virkelig sparker røv, også for mennesker med handicap. Så jeg har bare taget det med, fordi jeg synes, det var meget sjovt, det der med at skrive noget, og så lige pludselig oplever folk siger, what, man? Hvad? Altså, det var så noget, jeg skrev i starten her af 25, men der var mange, der skrev til mig, ChatGPT, altså jeg har søgt på min app, eller på min telefon, der kommer alle mulige ting. Jamen, altså der er kun én ChatGPT, der er mange, der gerne vil prøve at udgive sig for at være det. Og så har jeg bare sådan haft sådan en lille standard guide, jeg kunne sende til dem. Hvad skal de gøre? Og folk med tilbage sådan, jamen jeg har da aldrig nogensinde oplevet noget, der kan genkende min handicappede, måske lidt snørklede stemme på samme måde som det. Og det er jo bare fordi, at det er ikke nogen, der sidder og fifler med et eller andet. Det er fordi, det er et fucking verdensfirma, der udvikler noget, og så virker tingene bare, fordi hvis ikke det virker, så mister de jo milliarder og billioner. Så det er faktisk rigtig fedt at have den oplevelse. Ja. Og så er vi nået til det sidste, hvor vi så kan diskutere, hvad kan I så bruge det her til? Men jeg vil bare sige, for mig, så i det her med at være opvokset med at skulle se muligheder, i stedet for begrænsninger, det har jo så betydet, at hver gang jeg har rendt ind i noget fysisk problem, arbejdsmæssigt, et eller andet, så i stedet for at sidde og sige, det kan jeg ikke, så har jeg tænkt, hvordan kan vi løse det her? Og lad os komme hurtigt videre. Så det er ligesom nummer 1. Og nummer 2, det har været det her med selv at forsøge at stay ahead. Altså der kommer ikke nødvendigvis nogen, der hjælper mig, så jeg er nødt til at prøve selv at være lidt på forkant med det, fordi at det er der, jeg ligesom kan måske opleve de fede ting, og det følger også lidt videre til træerne. Forsøg at inspirere andre, fordi så bliver du også selv inspireret. Det er så delt det der med, at jeg gjorde sådan, så er der folk, der skriver til mig, har du også tænkt på det her, har du også tænkt på det her? Og nej, det havde jeg faktisk ikke, det havde jeg ikke lige tænkt på. Og så på den måde, så er vi jo med til på en eller anden måde i community, i handicapverdenen, måske at inspirere hinanden lidt til, hvad kan man gøre, hvad virker, og hvad virker ikke. Og det har i hvert fald været vigtigt for mig, for jeg kan bare sige, hvis ikke jeg nogle gange også havde læst om ting, eller set ting på Instagram, så havde jeg måske ikke de løsninger, eller fundet de metodikker, som jeg har i dag. Så det har både været vigtigt og godt for mig. Og ja, det var sådan set det, som jeg havde taget med det sidste slide. Som det er egentlig bare, hvis I skulle have nogle spørgsmål, eller have noget andet eller andet, så må I endelig bare henvende jer. Altså jeg er jo som sagt ikke tech-ekspert, jeg er jo bare et menneske med en handicap, som har fundet nogle workarounds, der virker for mig. Men I skal endelig bare række ud, hvis der var et eller andet, som gav genklang eller noget andet, eller så vil jeg bare sige, ja, tak. Tusind tak til Simon. Og vi skal lige over i en anden præsentation til de afsluttende slides, som er der. For vi er nået til vejs ende. Så jeg vil rigtig gerne sige tusind tak til vores talere i dag. Dorte, Susanna, Ingrid, Katrine, Christian og Simon. Jeg har jo fulgt jer lidt sådan under forberedelsen. Det har været fedt at se, hvor mange forskellige tilgange der er til det her emne. Og selvfølgelig også tak til jer, der har været med, og der har også været rigtig mange med online, så det har været super. Jeg håber, I har lyst til at være med igen en anden gang. Og det får I faktisk mulighed for allerede den 24. november, hvor vi holder noget på Christiansborg. Der skal vi tale om tilgængelig krisehåndtering. Og den 1. december går vi praktisk til værks med European Accessibility Act, fordi krisen er måske ikke 100% over os i Danmark lige nu, men det er European Accessibility Act. Så der holder vi en heldagskonference i Handicaporganisationernes Hus i Tostrup, som skulle være, er det verdens mest? Så helt udokumenteret er det verdens mest tilgængelige kontorhus. Det er jo fedt. Og der håber vi at samle virksomheder, myndigheder, eksperter for at se på, hvordan vi rent faktisk kan leve op til loven i hverdagen. Og vi er stadigvæk ved at sætte programmet. Så hvis man kender nogen, eller selv tænker, man har en virkelig fed vinkel på det her, så rækker man bare ud,
Og i forhold til Accessible EU, som jeg jo også repræsenterer i dag, hvis du har lyst til at følge med i det videre arbejde, så kan du gøre det via hjemmesiden og en række sociale medier, hvor vi også er meget aktive. Man kan se kommende arrangementer, der er også arrangementer i andre lande. Ofte er det på det lokale sprog. Jeg var i Malmø i foråret og hørte et heldagsarrangement på skånsk, og det lykkedes. Der var ingen af dem, der forstod noget, når jeg talte dansk til dem, men jeg forstod 95% af det, de sagde. Ja, en god pointe. Jeg skulle bruge AI. Men vi har webinarer, vi har kurser derinde, og en Community of Practice-gruppe på LinkedIn, som der også er god aktivitet i. Og formålet med Accessible EU er jo netop, at vi deler viden og forbinder folk på tværs af sektorer. Og så igen her, hvis du sidder med en idé til et projekt eller noget, der kunne være relevant for andre, så skal man også være velkommen til at tage kontakt til gruppen her. Til sidst, inden vi runder helt af, så vil jeg bede om en sidste ting. Jeg har bedt jer scanne rigtig mange QR-koder i dag. Hvis I har et øjeblik, så kan man scanne den her og give lidt feedback. Jeg bygger på en mental liste over ting, som vi skal gøre en lille smule anderledes til næste arrangement, og det kan være, at I har nogle forslag til, hvordan man kunne gøre arrangementet mere tilgængeligt, eller andre ting. Så det må I rigtig gerne. Det tager højst et par minutter, medmindre du har rigtig meget feedback, og det hjælper os virkelig med at gøre de kommende events bedre også. Så tusind tak, fordi I var med. Tak til vores samarbejdspartnere, Signimprove, EAP Nordic og Disability Tech Danmark. De har gjort det muligt for os, at vi kan mødes her i dag. Og så håber jeg, at vi ses igen 24. november og eller 1. december. God eftermiddag. God tur hjem. Tak for i dag.